Velkommen til rejsen. Jeg har ikke sovet særlig mange timer, fordi at jeg var ude at spille paddle i går, legendarisk sport, og tog en rigtig dårlig beslutning om at hellere gøre det, jeg egentlig rigtig gerne ville, som den følende hjerne rigtig godt kan lide. Og den tænkende hjerne, den sagde, at du skal hjem og lave research til et interview, fordi at du skal være den bedste interviewer, og du skal altid lave de bedste interviews. Så da jeg kom hjem der 11:30, så satte jeg mig ned, og så fyrede den af og lavede research, som jeg gør, som jeg altid gør, når jeg skal interviewe nogen. Fordi de sætter deres tid af og viser respekt, så må man vise det den anden vej, og ikke bare sidde og være sådan en, der ikke ved noget. Så det kan godt være, at jeg lyder lidt træt, men i hvert fald er vi tilbage med podcasten. Det er sæson 4, afsnit 2. Vi har været så heldige, at vi skal lave 10 afsnit mere, det vil sige 8 mere end det her, 7 mere end det her, hvis jeg ikke kan finde at regne. Og i dag har vi en artist, som jeg har fulgt i rigtig lang tid, og som har haft en fucking fed rejse, som vi skal høre meget mere om. Velkommen til, Tobias Rahim. Tak, Daniel Drux. Min gode ven. Det er lang tid siden, vi har set hinanden, faktisk. Det er faktisk Stormzy, rigtig lang tid siden. Jeg så dig lidt Stormzy hurtigt. Ja, det var lige hurtigt. Ja. Du var helt star, du var med op på scenen og sådan, var det ikke det? Eller du fik bare shout-out, ikke? Shout-out på scenen, ja. Det var hårdt. Ja, det var ret hårdt. Det var sgu en meget sjov aften. Du er jo bare frisk ud af Tivoli, jo. Altså, med det sygeste set, jeg nogensinde har set. Hvordan var det? Det var fedt, mand. Ja? Var det ikke også lidt underligt, at folk sidder ned og sådan? Jo, det er det. Jeg har faktisk været ret, sådan, jeg har været ret nervøs for det, for at være helt ærlig. Fordi jeg har aldrig prøvet at spille for nogen, der sad ned før. Okay. Jeg har altid tænkt sådan, det er meget blottende på en eller anden måde, ikke? Men det var som om al den der energi, der var i det, jeg var nervøs, det sådan eksploderede ud. Og kom ud som sådan en bombe af energi. Jeg dræbte Tivoli, føler jeg. Ja, men jeg så også, jeg var der desværre ikke, men jeg så rigtig mange snaps derfra, sådan stories og sådan noget, og jeg har kæmpe respekt for, hvordan du bare tog scenen og gjorde det til din. Jeg kunne se, sådan, du ved, der var mange sådan unge piger, som bare sad og var sådan, what the fuck sker det her? Mm. Det var også det, man skal som artist. Der er jo faktisk rigtig mange artister, som er sådan lidt upcoming, men jeg vil ikke engang kalde det upcoming mere, det er jo rimelig etableret, men som ikke ved, hvordan man performer. Ja, ja. Altså, som er sådan lidt bange for det på en eller anden måde, ikke? 100. Og der tog du sgu bare scenen, jeg lagde mærke til, at du gjorde det bare, og du havde outfittet på og det hele. Men det er vigtigt, det er vigtigt, at jeg skal høre dig om. Lavede du den der dans, som gør sådan, at pladeselskaberne ringer? Ja, ja, selvfølgelig. Gjorde du det? Ja, ja. Hvor kom det der fra, helt seriøst, bro? Det er bare, fordi jeg er ret dårlig til at danse, for at være helt ærlig. Du ved, jeg er høj. Jeg er 2,5 meter. Kan du følge mig, du ved, det er en høj krop at få til at danse, ikke? Altså, jeg flækkede over, der ligger sådan til alle dem, der ikke ved, hvad jeg snakker. Der ligger sådan en video på Instagram på Tobias' Instagram. Han har relativt få post, og der ligger den der video, jeg flækkede og grin. Altså, det er fucking sjovt. Altså, det er vibes. Og de ringede. Og de ringede. De ringede, ja. Og hvor er du nu? Sony. Sony? Det skal vi snakke mere Sony om senere. Sony Music. Kan du huske første gang, vi møder hinanden? Ja. Er du sikker? Det er første gang, det tror jeg. Ude, måske Ballerup eller sådan noget. Du havde et eller andet show. Ja. Lidt fail show. Kæmpe fail. Der var ikke rigtig nogen mennesker. Kæmpe fail. Og de der artister, der var derinde, du ved, de grindede, fordi de havde ikke noget crowd. Altså, ja. Den har jeg stået i før, ikke? Ja. Jeg har selv stået i, så tænker, nu stiller man i midten, så klapper jeg hver en af de her drenge. Står med der? Fordi jeg har selv stået der. Ja. Kan du følge mig? Præcis. Så stod jeg bare der, og det gav noget energi til de der. Men det var på en måde var det rigtig, rigtig fed oplevelse, synes jeg. Altså, det der var med det, det var, at vi havde lavet de her cypher-videoer, rap-videoer, hvor folk går ind en af gangen og fyrer den af igennem vores medie DDS. Og så tænkte vi, det var så sæson 2 af det, så tænkte vi, kan vi ikke prøve at tage de her cypher, så lave dem live. Og så var der nogen fra Ballerup, der ringede og sagde sådan, hey, vi vil gerne booke det der cypher-show. Så var jeg sådan, okay, fint nok, lad os gøre det. Og det sjove er,
i de 10 år, jeg har lavet, hvad jeg har lavet, så har jeg relativt lavet relativt mange, meget få ting, som er gået dårligt. Mm. Ikke for at jeg skal lyde arrogant eller et eller andet, men det er relativt få ting, jeg har bevæget mig ud i. Og det sjove er, at det er altid de ting, hvor mavefornemmelsen ikke var der. Mm. De er altid failet. Mm. Og så står vi der, og vi står på en pissefed scene i Ballerup. Kæmpe nice, altså der er plads til rigtig mange mennesker, og vi ved ingenting. Vi får ikke noget at vide om, hvor mange billetter, der er solgt, eller noget som helst. Mm. Og vi tænker sådan, okay, hvis der kommer 50, så er det okay, det kan alligevel godt skabe en fed fest, men hvis der kommer 100, så er det fedt, men det er stadig relativt meget, altså det er virkelig få mennesker, 150, du ved, og, du ved. Og så skal vi så til at performe, og jeg går så ud, og så kigger jeg, så står der seriøst 7. Jeg tror, der står 7 mennesker, og du er en af dem. Står sådan en høj fyr ude i lokalet, og så tænker jeg sådan lidt, hvad fanden er ham? Han ser sgu meget specielt, han er høj, flot fyr, godt bygget, ser positivt, rar ud, hvad laver han her? Og du var der alene? Jeg var der sammen med nogen, men er du sikker? De er bare ikke lige så høje, eller du ved, okay. Jeg er næsten sikker på, at du var der alene. Der er ikke noget i vejen med at være alene. Ja, nej, jeg var sgu ikke kommet hele vejen derude alene. Er du sikker? Ja, ja. Nogle drenge og okay, en lille shoe og sådan noget. Okay, fint en lille tur ud af det, ikke? Sådan som, okay, så er det min fejl. Men i hvert fald er det også ligegyldigt. Men, men jeg kan jo godt være, at de måske bare stod og var lidt intimideret, at der ikke var nogen ude på, at ja, der var ikke stod nogen på scenen, du, eller i crowdet. Ja, du stod sådan lidt ude i siden. Du stod nemlig midt i det hele. Så altså, hvis der er 5 mennesker på scenen, og der ikke er nogen på, ja, derude, hvor crowdet, ja, stod, de må have et eller andet bounce op af, du ved, ikke? Præcis. Og når, men så står jeg der, og så tænker jeg sådan, hvem er han? Du var bare fuld på og hyggede dig, og havde det sjovt, og performancerne var faktisk rigtig gode, men der var ikke nogen mennesker. Ja, og så lige efter koncerten, så tager jeg fat i dig, så tager vi fat i hinanden og siger, hey, hvad så? Og så vil du med backstage bare hygge og grine og booze lidt og tænke, er du gal en fail? Lad os drikke os igennem de her, den her fail aften. Og så begynder vi at tale, og så begynder vi at fortælle, at du laver musik og lidt af hver. Og så tænker jeg, det bliver du nødt til at høre. Og så tror jeg, du sender mig nogle ting. Og så derfra, så kommer der et track ud, der hedder Luk mig op, hvor jeg så tænker, wow, det her nummer, det er sindssygt. Og booker dig til Roskilde, Ghetto Blaster scene. Det er rigtigt. Og til Distortion Ø scene, med, hvor, altså, hvor for eksempel Mellemfinger spillede en af deres få shows, de har lavet. Ja, ja. Og alle mulige var der den dag, og det var bare med Robert Dobb og sådan noget. Det var virkelig fedt. Det var mig og Emil Kruse, var derude sammen, tror ja, jeg. Det var fucking hyggeligt. Så det er sådan en ret sjov, rejse, vi har haft sammen. Jeg plejer altid, når jeg starter en podcast, hvis jeg har en historie med dem, jeg interviewer, har kendt dem i lang tid og sådan noget, så fortæller jeg altid sådan, hvor jeg mødte dem. Og det, der sådan lidt slår mig, det er, at det viser jo også et eller andet sted, tror jeg, den dag for mig, og nu når vi sidder her, hvilken type du er. Altså, det virker som om, at du er meget open-minded og klar og ikke tænker så meget over, hvad folk tænker. Ja, på nogen måde, tror jeg. Ja, tænker du egentlig over eller det? Eller bare eliminere det, forstår du, mener? Mm. Det er også, når du har prøvet at passe meget, du ved, fail jer selv, eller dårlige følelser. Mm. Du ved, så kan du se andre, der har dem, du ved, og så... Så vil du ikke have, at de skal have den, forstår du, mener du, op på den der scene. Jeg tror, jeg er meget empatisk mand, du ved. Ja, meget. Jeg kan mærke andre folks, du ved, energy, og du ved, jeg vil gerne, jeg kan godt lide kultur, jeg kan godt lide folk, der stiller sig op på en scene og gør deres ting. Mm. Altså, også selvom det ikke, musikken, jeg ikke kan lide musikken, jeg kan bare godt lide det, de gør det. Eller, selvom musikken er ikke noget, jeg vil sætte på, jeg kan bare godt lide at se folk, der gør det, de er sat i verden for at gøre, eller folk, der følger den der indre og udefinerbare drive for at gøre et eller andet. Mm-hmm. For den følger jeg også selv, du ved. Så når du ser folk, der gør den, så ser jeg mig selv på en eller anden måde, ikke? Men det er ret pænt, fordi at man plejer at sige, at dårligt selvværd og failures mange gange roen til meget ondt. Fordi at hvis man ikke har det godt med sig selv, så begynder man, nogle mennesker begynder at projektere det ud med negativ energi den anden vej. Ja, ja. Men hvor du som bare ikke har gjort det. Altså, du har bare siddet og tænkt, fuck det går ikke for mig, men fuck det, det er straight nok, hvis det går for andre, ikke? Og der siger du, det var sjovt, der slog mig på dit album, faktisk det nye album, der kom ud, der siger du sådan der, jo, ikke det der fucking failures mere. Har du hørt det nye album? Ja, selvfølgelig. Sindssygt. Ikke det der failures mere, du ved, vi skal have noget fucking succes nu, og sådan præcis, noget der. Præcis. Hvad med nu? Skal vi vinde, du ved. Ja? Ja. Hvorfor skal vi vinde, hvorfor Daniel? Siger du det? Det er bare tid til at vinde. Ja. Du ved, jeg er en mand, der fortjener at vinde. Mm. Uden tvivl.
Og det kommer folk til at også opleve igennem den her lange rejse, vi skal igennem med podcasten. Forhåbentlig. Fordi at der kommer de til at lære dig alt meget bedre at kende. Men du ved, jeg har jo været sådan... Det ved jeg ikke. Jeg har været fucking ligeglad med at vinde. I lang tid. Og det har også endt med, at man tit ikke vinder. Forstår du, mener? Der er bare nogle gange, hvor du skal tage battlen for at vinde. Kan du følge mig? Jeg tænkte, fuck, det er bare at lade ham få den, du ved. Ja. Han har mere brug for den, end jeg har. Det er fint nok. Det er det. Og så lige så finder du bare ud af, wait, jeg er helt broke. Du ved, forstår du, mand der, der tog den, fik penge. Kan du følge mig, du ved? Okay, klart, jeg bliver nødt til lige at komme ind i mit game, men... Skal være helt ærlig, så det, der for alvor ændrede mit mindset, det var at... Tror jeg meget, var det der med at bo i Ghana. Det vil jeg altså også rigtig gerne tale med dig om. Jamen, det er, vi kan snakke lige så meget, du vil. Men det, der ændrer mig der, ikke? Mm. Det var bare den der... Jeg var omgivet af mange folk, der troede på Gud. Mm. Du ved, både muslimer og kristne i Ghana, de sådan... De tror virkelig. Altså sådan... Mm. På en helt anden måde, end jeg har oplevet før. På energierne, forstår du, mener? For eksempel, jeg var med en scammer. Kender du de der internetscammers? Sådan en Nigerian scammer, ikke? Yeah. Som jeg blev venner med. Han havde 16 drenge fra Niger siddende inde på sådan en lille lejlighed, der bare sidder og scammer, du ved, hvide mennesker i hele verden, ikke? Okay. Jeg var med ham for eksempel i kirke, ikke? Jeg kan bare mærke, at han går over sådan og får blessings til hans hustle. Kan du følge mig? Yeah. Du ved, det er my God. Yeah. Kan du følge mig? Den der måde, du har hørt om folk snakke om Gud på og sådan noget... I Danmark, det er som om, det er en eller anden, der dømmer dig, hvis du gør noget forkert. Men ligesom at finde ud af, at de har den der, okay, det er ancestors, det er energi, der er med dig. Mm. Du ved, det er din. Og du ved, lige pludselig begyndt at forstå det der mindset og se, du ved, jeg var omkring mange succesfulde musikere dernede, der har taget den fra slum, til sådan ghetto presidents. Altså, forstår du, mener? Stoneboy. Jeg ved ikke, det er en ghanesisk artist, jeg boede hjemme hos hans manager i 3 måneder, du ved, at se den der måde, de har taget det fra at være sådan nogle straight-up ghetto kids, til at være til BET Awards, til at have, du ved, uddannelsesministeren til deres bryllup, og være, du ved, det der, det med den der fucking gud er med dem, forstår du, mener? Du ved, det er de sådan, de føler, at der er en grund til, at de gør det, de gør. Mm. Og det var ligesom, da jeg begyndte at forstå det der, at den der udefinerbare drivkraft, man har inde i, den måske er hellig, fordi jeg har ikke valgt den. Jeg har aldrig sagt, at jeg vil have den her drivkraft. Den er bare i mig. Ligesom den der blomst vokser op og bliver til en blomst. Jeg har ikke bestemt, den vil være en blomst. Eller forstår du, mener? Ja, jeg forstår. Det er en eller anden naturlig energi. Er du egentlig religiøs? Nej. Ikke som så sådan. Men på en eller anden måde, så er jeg blevet mere spirituel. Jeg er blevet meget mere spirituel. Og det har begyndt at tage mig selv meget mere seriøst på en eller anden måde, fordi... Jeg er også en skabning af energierne. Forstår du, mener? 100%. Du siger nogle meget sjove ting, fordi at den her podcast hedder Rejsen, jo. Ja. Og den kom lidt af, at du sagde noget meget sjovt til mig lige før. Du sagde, nej, du er fucking entreprenør, du får tingene til at ske og sådan noget. Ja, 100. Men bro, når man er så målrettet, som jeg er, så glemmer man rigtig tit at nyde rejsen. Det kunne jeg godt forestille mig. Og det var derfor, jeg sådan tænkte sådan, om vi skal have et fucking fed podcast af rejsen, hvor det sådan handler om sådan et, at vi skal igennem rejsen, men vi skal også igennem den her samtale, der hedder, at huske at nyde rejsen, ikke? Mm. Altså, den er lige så vigtig som målet. Det er ikke kun målet, der er vigtigt. Og når du siger det her med, at du var fucking ligeglad med at vinde, og du hyggede dig og sådan noget, ikke? Så er du bange for at vinde måske også. Ja, det kan jeg godt forstå. Men, ja, det kan jeg godt føle dig. Men for mig virker det som, at du... Hvor jeg er meget sådan målsæt og tunnel vision, så er det virkelig som om, du har bare nyt rejsen. Du har fandme haft det sjovt. Og så glemmer, jeg også, men så jeg glemmer også... man måske lidt målet. Nej, men jeg har også været tunnel vision. Ja. Du ved, så har jeg bare gået all in på et eller andet. Mm. For eksempel, da jeg lavede musik i Colombia, eller da jeg lavede musik i Ghana. Mm. Så bare Ghana, jeg gik bare all in. Fucking all in, du ved. På det projekt. Og blive... Bliv mig, du ved, som popsanger i Ghana. Mm. Og se, hvordan alle folk reagerede på det. Det blev et projekt for mig, du ved, ikke? Hvor jeg måske glemmer at sove, og... Alle penge, jeg fik ind fra royalties, alle ryger ind i projektet. Bare kør videre. Sådan helt... Og så
7 måneder efter vågner jeg op i et eller andet lille hus, helt svedig, fordi det er varmt, og tænker, hvor fuck laver jeg her? Så ved jeg, halv kurd og halv dansker, du ved, nu bor jeg i Ghana, nu er jeg ved at blive et household name hernede, og hvad fuck laver jeg her, du ved. Lige så vågner jeg bare op og fik den der. Så jeg har også det der med, at jeg kan blive tunnelvisioned. Mm. Og jeg håber bare ikke, det sker med min karriere nu. Det håber du ikke? Nej, jeg håber ikke, at det der sker, jeg lige så vågner op en dag. Ja. Fordi det der sket mange gange, hvis du har følt mig. Camilo og Grande, Superprojekt, musik på spansk i Colombia, musik på engelsk igen. Lige pludselig jeg bare vågnet op, og så var sådan, doesn't feel right. Ja. Men det er ikke også okay? Det har jo, det har gjort mit liv spændende, men du ved, det har også gjort mit liv fucking stress. Ja. Og så, du synes, ja, men det er fordi, jeg prøver, du snakker også en ret sjov med det her med Ghana, du ved. Mm. Jeg læste en bog, der handler om håb. Ja. Her på, jeg lige var i Sardinien 2 uger. Det næste tidspunkt, jeg får tid til at læse. Ja, lækkert. Og så snakker vi lidt om religion lige før og håb, ikke? Og så du var i Ghana, der lige sådan, så slog det dig, ikke? Og prøv at forestille dig, man siger jo sådan, at hvis man ikke har håb, ikke? Mm. Så har man ingenting. Så kan man lige så godt lade være med at leve. Og det er der, det også går galt for folk, når håbet ikke er der. Det er også derfor, folk har religion. Fordi at det er der, de taber krigen. Igennem religion kan du faktisk få det her håb. Men var der på noget tidspunkt, sådan, hvor du var i din kære, hvor du var sådan lidt, okay, jeg har ikke noget håb. Altså, det glemte du. Det var før jeg tog til Ghana. Før jeg tog til Ghana, ja. Okay. Det var som om der, hvor jeg droppede den der lukke mig op. Mm. Og for første gang skulle gå solo. Sådan. Mm. Jeg ved ikke, det var som om det failede. Det var en følelse af failure, fordi det var som om... Men er følelsen af failure ikke om, i forhold til, hvilke ambitioner du sætter? Fordi hvis du sætter... Jo, jeg havde tårnhøje. Okay. Jeg havde tårnhøje ambitioner. På en eller anden måde, tror jeg. Men det var som om, det var meget introvert musik. Jeg kom fra det der Camilo Grande, hvor vi havde lavet reggaeton, og missionen var bare at introducere reggaeton i Danmark. Mm. Det var klart mål. Og da det ligesom var lykkes, så var, gav mig og Camilo ligesom hinanden hånd, og så var sådan, okay, vi fik introduceret reggaeton. Mm. This is it, du ved. Mm. Og så lavede jeg, da jeg lavede mit eget projekt der, så var det som om, det var som om folk ville bare have mere Camilo Grande. Okay. Kan du følge mig? Det var lige begyndt at poppe jo. Mm. Vi havde lige lavet noget om, der havde røgsignaler, der var guld, og alle var bare klar på det der, det skulle malkes nu. Mm. Kan du følge mig? Og køre den hele vejen ud. Men fordi jeg inde i mit hoved havde bare set, vi skal bare introducere reggaeton i Danmark. Jeg havde ikke tænkt, vi skal lave en $1 million forretning på det her. Jeg havde ikke tænkt, Camilo og Grande skal blive et household name. Jeg havde bare tænkt, vi skulle bare introducere reggaeton. Og det gjorde vi. Mm. Så du har også fundet ud af, du ved, the power of mindset, og hvad du forestiller dig. Forstår du, mener? Ja, jeg forstår. Fordi, du ved, det er der, hvor du laver hele arkitekttegningen til dit liv, ikke? Mm. Så den skal være... Den skal være god. Men i hvert fald, så lavede jeg så min egen EP der. Mm. Det var bare som om, du ved, shit wasn't poppin', du ved. Det var for indadvendt. Det var for sådan... Det var for nogle personlige sange til det bare sådan. Der var selvfølgelig nogen, der fuckede med dem. Ja. Men det var ikke det der mainstream, som Camilo Grande kunne. Ja. Og du ved, men er det meget vigtigt for dig? Det var vigtigt for mig der, fordi du ved, jeg havde jo også, du ved, man skulle lave money flow, kan du følge mig? Ja. Men musikere laver jo ikke musik for pengens skyld, jo. Musikere laver musik for at komme ud med deres følelser og lidt at være, og komme ud med et kunstværk, og så håber de selvfølgelig for, at det går godt. 100%. Eller det gør kunstnere. 100%, men du ved... Det ved jeg ikke. Lige meget, hvad der skete der. Ja. Det var, jeg var et dårligt sted, mand. Ja. Jeg var et dårligt sted. Jeg begyndte at tvivle på mig selv. Mm. Men fuck, var jeg alene på scenen, du ved. Mm. I sidste øjeblik, jeg var blevet signet på Discworks. I sidste øjeblik, jeg var ikke hed Grande. Jeg var hed Tobias Rahim. Mm, okay. For jeg hed Tobias Rahim. Jeg ringede fra Colombia. Jeg var i Colombia. Og jeg ved, jeg var ramt sådan en... Min farfar, han er maniodepressiv, ikke? Okay. Og jeg har lagt mærke til, at jeg har lidt af de der svingninger. Ikke så meget, men du ved. Mm. Og der i Colombia var bare... Jeg har bare ramt. Jeg har bare set klare lys. Prøv at, jeg skal hedde Tobias Rahim. Mm. Og jeg skal fucking være med til at samle Danmark. Fordi jeg er Tobias, og jeg er Rahim. Mm, okay. Jeg er kurder. Vi er en af de største immigrantgrupper i Danmark. Jeg er dansker. Jeg kender begge de her kulturer. Og jeg gider ikke bare spille alle mulige steder, hvor jeg bare sådan... Jeg ham der latinoen. Folk troede, jeg var latino alle sammen, jo. Alle folk tror, jeg var latino, og alle kan lide latinoer i Danmark, du ved. Fordi de er ikke farlige, forstår du mig? De er ingen immigrantgruppe her, det er bare salsa, ikke? Mm. Så jeg følte bare på en eller anden måde, det var fake, og så skiftede jeg navn til sidst.
Hvilket jo også var fucking dumt. Altså, på en kortsigtet forretningsplan var det fucking dumt, fordi Grande kunne fylde, du ved, et diskotek. Ja. Tobias Rahim, du ved, helt nyt navn. Lang historie, lang historie. Vi har masser af tid. Oj, sæt. Men i hvert fald, så var det som om, så var jeg bare kommet et dårligt sted hen, mand. Ja. Ah, du ved. Der hvor man begynder, du ved, at slække på sin egen disciplin. Hvor kommer håbet frem? Jamen, det kom så med fucking Ghana. Mm. Så mødte jeg en ven, jeg lavede videoer også. Jeg lavede alle Camilo Grandes videoer. Okay, sygt, sygt. Ja. Og, fuck, vi har lavet nogle... Vi har lavet sindssyge videoer, mand. Så kan jeg forestille mig, at dine nye videoer og startup er med til at instruere os. Ja, men så nu er jeg bare på idé og koncept. Okay, ja. Fordi jeg røgsnæler videoen, du ved, jeg brugte 2 måneder i en kælder på at klippe den. Fordi jeg er for perfektionistisk. Ja, ja, ja. Du kan ikke holde et artistflow, når du... Ja, så du ved, så nu... Og pludselig, jeg synes også, det er fedt at samarbejde med andre kreative. Mm. Fordi der kommer det der pingpong, og du ved... Min stil med deres stil bliver en tredje stil, og... Mm. Det er også sådan... Det er sådan, så ruller jeg nu. Mm. Lige nu samarbejder jeg med folk, men fuck det, tilbage til historien. Tobias Rahim havde fået en fucking depression. Uden håb. Jeg så intet håb. Jeg sad bare og røg cigaretter og... Tænk, fuck mit liv, du ved, ikke? Og så opstod der den her mulighed lige pludselig, at jeg mødte nogen, der skulle til Ghana for at filme en video til en DJ-gruppe. Og så skulle de til Ghana for at filme en video, og så var deres fotograf blevet syg. Og så sagde jeg sådan, hey, prøv at lad mig lave den video. Tag mig med til Ghana. Og så siger de, okay, vi rejser om 2 uger. Perfekt. Og så havde jeg sådan en, jeg havde en demo. Sådan en afrobeat-demo. Fordi tit så lavede jeg mine melodier på, du ved, sådan lidt, du ved, pidgin English. Mm. Efter jeg hørte meget Wizkid dengang. Mm. Og så bagefter skrev jeg det på dansk. Men det lød altid federe, når jeg havde lagt det på engelsk. Ja, også fordi ordforrådet er større, også på engelsk og sådan noget, du ved. Ja, det lyder bare rigtigt. Det er nemmere at skrive på engelsk, ja. Det siger alle. Præcis, du ved. Ja. Og så tænkte jeg, fuck det, man. Jeg laver bare... Nu laver jeg en EP. Mm. Og så kan jeg bare i studiet hver dag. Bare første nummer, når det var færdigt, sendte jeg det til mix og master, for min egen regning. 100%. Så på de 2 uger der havde en hel plade, og de skulle på en tur dernede. Mm. Jeg har fundet på hele dagen, at jeg skal hedde Toby Tabu, fordi det lyder godt, Toby Tabu, du ved. Det, ja. Sådan, det klinger godt, og det var også lidt et tabu, det jeg skulle ned og gøre. Forstår du, mener? Det siger du ikke. Så du ved... Så gør jeg bare det, og så spillede jeg bare med en kort rigtig... DJ-gruppen skulle på en tur dernede, og så spillede jeg lige sådan... Jeg havde lang sang, der hed Ghana Lady. Så spillede jeg lige den for bookeren der, og så var bare sådan... Wow, sygt. Mm. Og så endte jeg bare med at booke mig til hele den der... Også hele den der tur, de var på. Okay. Så jeg startede med at filme de her Okay Funky, den her DJ-gruppe, ikke? Mm. Og så bagefter så gik kameraet til en anden, og så hoppede jeg op på scenen, og så performer jeg selv. Sådan helt grind. Helt hård grind. Sygt. Ja. Og så... Det er færdigt med... Var du så lavet Tobias Rahim-ting i Ghana, eller hvad? Eller hvordan? Altså den Nej. EP der? Nej, den har jeg lavet før. Okay. Den har jeg lavet før. Den har du lavet før. Skal vi måske nå til det sted i podcasten, hvor vi spiller vores første track? 100? Fyr den af. Har du fået exclusive release på den der plade, eller? Nej, det har jeg ikke. Ah, ærgerligt. Det er der sådan en god ting for. Men prøv at høre, jeg vil rigtig gerne spille... Jeg er rigtig glad for den der plade, egentlig. Jeg synes, den er blevet sindssyg. Ja, men den skal vi også tale om. Ja. Vi skal huske, rejsen handler om start, ja, hvor 100, du er nu, og så hvor du er på vej hen. 100. Så vi er i forspillet, Jeg ved godt, du er her for at snakke om alt det gode og positive, og det vil jeg også rigtig gerne. Derfor vil jeg faktisk rigtig gerne spille et af mit yndlingsnummer med dig. Jeg synes, omkvædet er klart noget af det stærkeste, faktisk, der er blevet skrevet. Jeg har lagt mærke til, at du er faktisk rigtig, rigtig dygtig til at skrive omkvæd. Altså, dine tekster er hjernedøde, og de er meget unikke, og du siger virkelig ting, som ingen andre siger i Danmark. Men jeg synes, der er rigtig mange artister i Danmark, der faktisk er rigtig svært ved at skrive omkvæd. Jeg har hørt den her sang i går, der er kørt. Og så tænkte jeg, den skal jeg høre igen, for det var også den første sang, som fik mig til at være sådan lidt ham der. Han er
the next, altså han, er, han har noget, der er specielt, og det er selvfølgelig, altså det er jo look me up. Eba. Så ikke så meget negativt snak om den periode, for der fandme kommer noget god musik ud af det. 100, det er det rigtigt. Så lad os spille look me up, hvis I ikke kender den, fordi at Tobias siger jo, der var ikke så mange, der kendte det, men jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der har hørt det her nummer. Der var mange, der følte den ind til hjertet, føler jeg. Ja, præcis, ja. Det gjorde jeg fandme rigtigt, også. De rigtige, men der kunne du også se, hvem der forstår din sjæl. Ja, men jeg er også en meget følsom menneske, ja, ja. Så sådan en her sang, især omkvæd, rammer mig rigtig godt. Lad os høre det, det er Tobias Rahim med look me up. Woo! Bro, prøv at høre, det her omkvæd, det er fucking et af de stærkeste omkvæd i dansk musik, synes jeg, sådan der, i den her generation, de sidste 10 år. Sådan. Hørte det i går, fik kuldegysninger, hørte det igen i dag, nu når vi har spillet, fik kuldegysninger igen. Det tager mig ligesom tilbage til en tid, ja, en tid i mit liv, fordi jeg kan huske, at jeg hørte det her nummer meget. Wow, vi skal snakke om din musik og skrive og omkvæd sådan noget senere hen, men... Prøv at høre, 31 år og vokset i Aarhus. Mm. Dansk mor, kurdisk far, som faktisk er politisk flytning. Mm. Du har snakket lidt om det, men hvordan bliver man så? Fordi at, når jeg tager til Montenegro, så er jeg dansker. Og når jeg er i Danmark, så er jeg udlænding. Selvom jeg lige har fået mit danske pas for 2 år siden. Bro, fucking forvirret, mand. Jeg var forvirret. Mange år i mit liv, tror jeg. Ja. Bare nede i skolegården, når vi spillede, du ved, det var altid sådan noget dansker mod indvandrere. Nej, men bare det der, du ved. The fucked up, du ved. Forstår du, du er en lille dreng, der... Hvilken hold går du på, kan du følge mig? Det er da det helt reelle ting, mand. Ja, det flækker bare grin, det er helt reelle ting. Det er bare fucking syg. Det er så smukt sagt, fordi det er sådan dybere end dybere. Bro, fordi det var... med i skolegården, vi spiller fodbold, dansk eller udlænding, hvordan kan det være? Altså, det, er det, var for... bare, det var bare det nemmeste, det er cirka 50-50, du skal dele folk op, du skal lave 2 hold. Det var bare det nemmeste, så alle folk bare, du var dansk og indvandrer. Det var ikke noget, folk tænkte over, forstår du mig? Det var bare ligesom, hvem havde hvide trøjer på, eller sorte trøjer på. Kan du følge mig? Og det var, jeg ved ikke, hvorfor jeg griner så meget ærligt. Jeg ved ikke, hvorfor, fordi det er som om, at du var lige pludselig, jeg bare taget tilbage til gamle dage. Det, kan du huske det? Ja, men jeg kan huske, altså bro, alt. Fortæl mig, ja, hvad så? Så du... Nej, så jeg fuck ikke med fodboldbanen, mand. Ja. Jeg fuck ikke med fodboldbanen. Mm. Også generelt, spillet sagde mig aldrig så meget, for at være helt ærlig. Men, men også det der, du ved, det var ikke, det var bare sådan, okay, jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Okay, lad bare være med at gå derhen. Mm. Og så tog du sikkert musikken, jo. Men altså, nej, så spiller jeg basket, faktisk. Basket, ja, du har også højden. Så spiller jeg basket. Og fysikken, men altså... At være dansk i Danmark, og så kurdisk far, politisk flytning. Du engagerer dig også meget politisk, det kommer nok i din far. Maniodepressiv, det kender jeg rigtig godt til. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg er maniodepressiv, nej, sådan noget, men jeg har svingningerne. Du siger din far. Ja. Og jeg siger så, at... Ja. Jeg ved rigtig meget om maniodepressivhed, fordi jeg har det tæt på mig. Ja. Snakker vi ikke mere om det. Men hvad bliver man? Du stemmer, jeg interviewer dig ikke i dag som 21-årig, jeg interviewer dig i dag som 31-årig. Og når man, jeg vil sige, at da jeg var 27-28, der fandt jeg mig selv rigtig sent, ikke? Der fandt jeg ud af præcis, hvem jeg er, hvad jeg vil, hvad min værdi er og hvad jeg er. Men hvad bliver man, når man er det, du er? Og det, du kommer fra. Så man bliver genial. På en positiv måde. Ja. Skør genial. Nej, men bare, nu hørte jeg bare lige lukke mig op, for eksempel. Ja. Ikke? Ja. Du ved, jeg har både prøvet at blive stoppet af politiet som dansker og som indvandrer. Forstår du mig da? Ja. Hvis jeg sidder sammen med din tilrettelægger og din fotograf i en bil og bliver stoppet, så bliver vi stoppet som danskere. Mm. Hvis jeg sidder sammen med min bedste barndomsvenner Percy og Prince, så bliver vi stoppet som indvandrere. Mm. De meget forskellige approach, på den måde, du bliver stoppet på, på den måde, du bliver visiteret på den måde, du skal tage alting op af din punkt, på den måde, du skal strippe dig selv nøgen, forstår du mig? Det vil de aldrig gøre, hvis jeg rullede med de her drenge. Mm. Det er bare en lille ting. Mm. Så er der alt muligt, du ved. Så er der fucking alt muligt oven i det, synes jeg også. Også fordi, du skal jo ikke... Jeg kunne også gå i skole med mange tyrker også, forstår du mig? Mm. I tyrkisk område. Og du ved, der er mange kurder i København. Der er mange, der er mange flere tyrker i Aarhus. Og der er jo også alle mulige divisions. Mm. Altså sådan fucked up ting. Kan du følge mig? Mm.
det var ikke sjovt at være den eneste kurder på den der skole. Nej, generelt tror jeg ikke. Altså, hvis man tager kurder og Kurdistan, er jo måske sammen med palæstinenserne og nogle andre, nogle af de folkefærd i verden, som har haft det hårdest, som stadig har det hårdest, fordi at først og fremmest Kurdistan har ikke noget land rigtigt. Altså, du kan ikke have et kurdisk pas. Ja. Der er heller ikke en emoji, som du skrev så fint på... ja, de har ikke fladet, jo. De har ikke fladet, du kan lægge op, hvis du har lyst, i din bio på Instagram. Ja. Men det er jo nogle gener, som også vil sætte sig i dig. Har du tænkt lidt over det her med, har du troet, når man bliver ældre, så begynder man at spørge sine forældre, stille sine forældre spørgsmål. Mm. Og man begynder at forstå bedre, hvorfor man er, som man er, hvis man kigger på dem. For når man er ung, er man pisse ligeglad. Der fyrer man den af i fest, og dit og dat, og sådan, eller det, jeg kan kun snakke for mig selv. Så tænker man ikke så meget. Men så når man bliver ældre, altså for eksempel, jeg ved jo, at min far, han har været meget hård, så jeg har fået meget disciplin. Og min mor var meget sådan kærlig, så jeg har fået den gode kombination af kærlighed og disciplin. Ja. Men hvad med dig, altså? Hvad tror du? Har du overhovedet tænkt over det? Ja, jeg har tænkt meget over det. Jeg har bare haft det som et jeg har faktisk haft det som en regel for mig selv, at jeg måtte ikke gå ind i politik. Altså i interviews? Eller? Nej, bare for mig selv. Du ved, jeg måtte ikke gå den vej. Ja, okay. For jeg kunne godt mærke, at der er et eller andet retfærdighedssøgende, der er et eller andet i mig, som gerne vil den vej. Mm. Og jeg har bare set så meget gå... Du ved, vi er opvokset blandt børn af politiske flygtninge. Mm. Kan du følge mig? Mm. Vi har set ødelæggelsen af alt det der, ikke? Mm. Så jeg bare var sådan, du ved, gå op mod en stat, du ved, det vil jeg gerne prøve at undgå i mit liv. Så det var faktisk en regel, jeg prøvede at sætte for mig selv på et tidspunkt. Og jeg kan også rigtig godt lide lethed. Du ved, jeg kan godt lide at have det fucking grineren, du ved. Jeg kan godt lide at have det sjovt, du ved. Jeg kan godt lide, du ved, tror du ikke damer, jeg kan godt lide alt det der, så du ved. Så der er en eller anden ting, der er en eller anden dobbelt ting i mig, der er sådan positiv. Mm. Nice. Forstår du, du kommer ind på en bar, og du sidder med dine venner, jeg kommer ind, der kommer en fest ind. Men har du nogensinde tænkt over, at rigtig mange, som er opvokset, som vi er, vi er rigtig meget det der, og det er fordi, at vi prøver faktisk måske at flygte fra noget, der er realitet. Så det er meget nemmere bare at gå ind og bare sige, okay, nu skal jeg bare, du ved, fordi det gør man, når man er ung, man er socialt med mange mennesker, man er sådan aldrig alene. Du siger selv, du kommer ind på en bar, fyrer den af og alt det der glæde, og det gør jeg også selv jo. Du ved, der er mange ligheder mellem mig og dig, ikke? Men når jeg bliver ældre, finder jeg ud af, hvorfor man gør det, ikke? Og man finder også ud af at acceptere nogle af de her dark sides og nedturtider, i stedet for at prøve at komme væk fra dem. Sådan, sige, okay, alt er fuck, men nu skal vi have det godt. Ja. Det gør heller ikke noget godt. Kan du følge mig? Nej, men jeg tror, jeg har tænkt meget over også bare, du ved, traumer kan godt blive nedarvet. Mm. Og du ved, man må også give slip på dem, forstår du, mener? 100%. Du ved, og det tror jeg bare, jeg har sådan... Tænk meget aktivt over, du ved, jeg er privilegeret, mand. Jeg er født i det her fucking land, i den her fucking tid. Mm. Er der noget land, er der nogen tid, du hellere vil være født i? Seriøst. Hvor du ikke kunne vælge, om du var toppen eller bunden, du vidste bare, du blev født der. Mm. Er der et land, er der en tid, du hellere vil være født, end lige her? Eller sådan, det her land, det er sygt. Yeah. Og du ved, det er en blessing, at vi er født i den her tid, og vi er født lige her. Mm. Så jeg gider heller ikke gå rundt med alle mulige fucking traumer, forstår du, mener? Mm. Du ved, det er på en eller anden måde... Men er det der, din rejse ligesom starter sådan med musik? Altså, du ved... Altså, fordi jeg prøver ligesom... Jeg prøver at finde ud af, hvem du er, bro. Ja. Jeg prøver at finde ud af, hvem er Tobias Rahim? Altså, hvem er han, og... Hvorfor laver han den her slags musik? Og hvorfor laver du overhovedet musik? Og alle sådan nogle her ting. Hvor kommer starten? Hvor starter du hen? Jeg var totalt rodløs, mand. Mm. Og nysgerrig. Fucking nysgerrig på den her verden. Mm. Det må jeg også sige. Ja. Du ved, det der med alt det der kærlighed til Danmark og alt det der, det er også kommet med tiden. Forstår du, mener? Mm. Til at starte med, så var jeg bare sådan... Du ved, jeg skal ud af den her fucking boble. Du ved, jeg skal ud og se det hele, føle det hele. Mm. Hvad hvis der kun er ét liv? Så lad mig leve 1000 liv i ét liv. Ja. Og det har jeg gjort... Rig på liv, du ved. Rig på det der shit. Så det var bare sådan en drivkraft inde i mig, der var længere og længere ud. Mm. Du ved, jeg ville op og bo i en indiansk landsby. Jeg ville svømme fra Mexico til Guatemala. Jeg ville lige være drukne i den der flod, der var 17.
sådan for real, du ved. Sygt. Bare jeg havde muligt sådan, jeg var sådan, jeg var ude og fucking leve, du ved. Jeg var heller ikke bange for at dø. Men er det ikke også det, at man lever? Jo, ja, præcis. Så sådan, tror bare, så det var rigtig, du ved, det var sådan bare en udefinerbar energi, der bare vil ud, længere ud. Og så skulle den så ud igennem musikken. Ja, så lige pludselig fandt jeg ud af alt det, jeg havde set, alt det, jeg havde følt. Mm. Det kunne jeg skrive om. Og lave musik ud af det. Mm. Så tror jeg, jeg begyndte at lave musik. Og din musik, jeg har læst en tekst op, hvor der står, Tobias Rahim skaber et rum, hvor han leger med ærlige følelser og et farverigt udtrykt. Dårligt dansk. Et rum, hvor der både skabes plads til tabuer, politiske budskaber, fest, sex og ulykkelig kærlighed. Det er jo spot on dig, jo. Ja, ja. Det er lidt af det hele, ikke? Det er faktisk lidt af det hele. Det er allerede en sang, der hedder også, jo. Mm. Så snakker du lidt om Camilo og Grande. Ja. Det er der Grande, ikke? Jo. Tænkte jeg nok. Selvom der er fucking mange, der kalder mig Camilo, faktisk. Der er også mange, der kalder mig Flam. Ja, okay. Nej. Hvad så, Flam? Ja, det er drugs, men det er okay. selv på arbejde, hvor folk godt ved, hvem vi er, men ja, det er en helt anden side sagen. det gik jo godt, og startede med Buller Brav, og så lige pludselig, så skal man være til sit, ikke? Jo. Hvad lærer man i sådan en proces, når man lige pludselig skal break ud af en gruppe, og det er det, man egentlig er kommet frem på? Fordi at det er sådan lidt... Jeg vil hellere lige faktisk sige, hvad jeg lærte ved at være i det. Ja, 100%. Lære at samarbejde med den menneske, der var anderledes end mig, mand. Det var sundt for mig, mand. Mm. Det var rigtig sundt. Mm. Fordi jeg også opvokset som ene barn. Og faktisk, det er først nu, jeg begyndte... Altså sådan, jeg var egentlig også meget en, der holdt min kæft på en eller anden måde. Mm. Og hvis der er nogen folk, jeg ikke følte, så gik jeg bare... Mm. Ligesom på fucking fodboldbanen. Ja. Så gik jeg bare. Altså sådan... Så jeg var meget den der, jeg var meget beskuer af verden. Og så lige pludselig, jeg laver det der med Camilo, så har vi et projekt, vi skal til at lykkes sammen. Så du ved, hvis der er et eller andet, jeg er uenig i, bliver nødt til at tage den med ham. Mm. Så vi lærer at forstå hinanden, du ved. Og mig og Camilo er sygt forskellige. Også sygt ens. Mm. Men også sygt forskellige. Så det var jo rigtig mange ting, vi ligesom skulle have til at fungere. Når du siger, du lærte noget der. Ja. Hvad lærte du? At samarbejde med folk. Ja. I stedet for hele tiden at være mig mod alle. Ja, ja, præcis. Og forstå, du ved, forstå team fucking dynamikken. Mm. Hvis du er nede en dag, så er jeg op og omvendt, ikke? 100%. Det kan jeg ikke genkende til, om man siger det sådan. Ja, ikke? Ja, fordi jeg er meget selv en enspænder, og nu arbejder jeg også i hold. Ja. Og som du siger, ligesom mig og min partner Flam, vi er jo også rigtig ens, men så forskellige. Men vi er også rigtig ens. Ja, ja. Man mødes over det, man er ens med, ja. Og så lærer man at deale med det, man er fucking forskellig fra. Ja, og så er man også bare nogle gange, nogle gange er oppe, nogle gange man er nede, og så er det bare vigtigt, at man også bare det her med at fejre succeser alene, det er kedeligt, det er rigtig nederen, det er meget ensomt, men at fejre noget sammen, det kan slet ikke forklares, hvordan det er at fejre noget sammen. For eksempel, hvis jeg skulle stå og fejre min podcast og blive nomineret alene, bare sådan, altså jeg vil gerne ud og drikke, ja, ja. Forstår du, med hele holdet, og vi havde et møde, hvor et møde skulle vare en 2 timer, så varede det fra klokken 2 til 2 om natten, tror jeg, fordi at vi skulle snakke om podcasten, men at sidde der og være sådan, fedt, jeg er bare mig, drugs, du ved, altså sådan, det er jo ikke sjovt, jo. Det er fedt at fejre med folk. Jeg kan faktisk godt lide at fejre alene. Kan du godt det? Ja. Mener du seriøst det? Ja. Det vil jeg rigtig gerne vide noget om. For eksempel, hvis jeg oplever en stor ting. Ja. Godt lide at sådan fest lidt. Ja. Træk mig, når jeg gider mere. Ryge en taxa, dang. Stå op relativt tidligt næste morgen. Mm. Tag på stranden. Mm. Alene. Eller tag ud i naturen alene. Mm. Og være sådan, og have den der, så har jeg den der ro. Så er jeg sådan, okay, nu har jeg gjort noget godt. Nu kan jeg bare lige sidde og kigge på verden. Men på den måde forstår jeg det godt. Forstår du, på den måde forstår jeg det godt. Jeg tror, jeg mente mere om det her med at lave noget alene. Jeg forstår godt, jeg forstår godt, du skal alene fejre det. Det er mere, men hvis det... I skal helt alene med hinanden. Mm. Det der med at fejre, det er jo ikke det, der er problemet. Problemet er, når du er fucking nede. Det er, når du har tabt. Ja, altså. Det er, når du er blevet til grin. Selvfølgelig. Det er, når du ikke ligger nummer et. Mm. Forstår du, mener? Mm. Det er det godt også at have din bror, ikke? Selvfølgelig. Som ikke bare sidder og snakker til dig med lidenhed. Som en ven vil gøre, men som er med dig. Mm. Hvor I sådan sammen skal finde en plan for at komme op igen. Mm. Det er der.
synes jeg, at det er sådan, at duodynamikken, eller du virkelig har brug for den, ikke? 100%. Nå, så det der med, at du spurgte, det er med at komme ud af det. At komme ud ja, af en ligesom at komme ud af det, og du ved, hvad... Jeg har nogle tanker om det, faktisk. Ja. Det synes jeg er rigtig spændende, fordi det er jo også en del af din tid, ikke? Og jo. Hele din rejse og sådan noget. Fordi du starter faktisk på rutsjebanen oppe, og så rullede ned, og så... Nej, for det startede jo heller ikke der. Det startede heller ikke der. Nej, det forstår jeg godt. Forstår du, der var en lang grind. Det er der selvfølgelig. Der var en lang grind, skænderier og slåskampe i studiet over... Hvem, hvilken vers lå hårdest, og... Ja. En producer, der pludselig skrider, du ved, hele den der opstartsfase, du ved, ikke? Selvfølgelig. Det er jo også lidt reggaeton. Der er altid lidt rav, jo. Ja, ja. Det er så blødt og så dejligt og så kærlighedsagtigt, men på den anden side er der også... Ja, ja, det er rigtigt. Ja, ja. Men hvad så? Så hvad lærer nå, du så? Nå, men det der så var sygt nu, synes jeg. Mm. Det er for eksempel, mig og Camilo havde ligesom sådan en regel. Mm. Men det var sådan positivt. Det skulle være positiv musik. Det var det, vi mødtes om. Mm. Det var sådan, der er for meget musik, der bare er... Der er negativt. Mm. Eller der er sådan aggressivt. Alt det der, lad os lave noget, der er positivt. Du kan jo klart, vi mødes om det. Mm. Men lige pludselig, hvis jeg havde en eller anden fucking nederen følelse indeni. En blå følelse, du ved. De der dage, hvor du lige pludselig ryger ud af det der positive, når du kommer ind på baren, ikke? Og ryger ned i den der grundstemning af melankoli. Klokken 5 om morgenen, hvor du ikke har lavet damer. Også det, ja. Men også hvis du bare har den, også hvis du bare har den 3 dage træk, du ved. Ja. Forestil dig, at du kommer ind her, og du bare har den. Den dybe blå ting. Jeg kan ikke flygte fra den. Hvis jeg går i studiet med den, så er det den, der snakker, du ved, ikke? Så lige så begyndte jeg bare at lave mange numre, der ikke kunne passe ind i det univers, som mig og Camilo havde sammen. Luk mig op kunne ikke passe ind i det. Mm. Alle mulige ting kunne ikke passe ind i det. Og det, jeg har fundet ud af nu, det er selv de dage, jeg har det fucking nederen. For eksempel det YouTube, det der YouTube-shit, hvor de lukkede alle videoerne. Mm. Så jeg har brugt tid på det der. Det har du også. Mm. Fucking lagt liv i de der videoer. Mm. Meget mere liv end fuck de der views. Du ved. Jeg stod i favelaen, du ved, omkring, du ved... Du ved, risikerede mit liv for at lave de der videoer. Mm. Bare for mig, du ved. Og det er her, jeg har dem. Jeg har ikke den der master. Det er dårligt til at gemme på harddisk og sådan noget. Den ligger på fucking YouTube, forstår du mig der? Og lige pludselig bare, da de var nede, det var sådan... Du ved, det blev bare sådan... Det blev sådan alvorligt sur over. Så lavede jeg bare en sang om det. Så skrev jeg det. Mm. Og lavede en sang. Ud med den. Så du ligesom lært, det du har lært i denne proces, det er at masterere ligesom dine følelser til at bruge det igennem musik og sådan noget, i stedet for at bare sidde med nedturen, eller hvad? Jeg kan producere på alle, jeg kan skabe på alle mine følelser. Ja. Nu. Var det ikke en dejlig følelse? Jo, det er fucking befriende, mand. Men det er jo også sindssygt, det bliver også ekstremt blottende. Og på den måde er det også sygt, hvad der så kommer ud, når du bare åbner helt op og bare helt ærlig, forstår du mig? 100%. Okay, Jesus for Perker var ligesom en af dem, ikke? Mm. Og der er også bare mange andre, der bare ligger som sådan... som ikke er ude endnu, så du ved, der kommer mere af det der. Så det bliver jo også på en eller anden måde fucking underligt. Men det er jo det, kunst kan jo. Jo, jeg bare... Hvis vi ikke har haft nogen i historie, Malcolm X, whatever, du kan blive ved med at sige mange forskellige navne, altså så vil verden ikke have set ud, som den gør, jo, hvis vi alle bare tid stille, jo. Nej, men hvad er der sket med alle dem der? Hvad har de alle sammen til fælles? All kings get their head cut off. Bro, det, og du ved... Og det, igen, det kan jeg mærke, at jeg leger med den der linje, jeg har sat for mig selv. Den der regel, jeg har sat for mig selv. Er du bange for, at jeg får at snakke for meget? Nej, jeg kan bare mærke, du ved... Nu da jeg begynder at få et talerør... Mm. Så er det jo bare ikke barbershop talk, forstår du, mener? Mm. Så er det ikke mig, der sidder i en bil... Og snakker om det. Eller sidder på en café og snakker om det. Jo, men det er så godt, lige, så snakker du om det her. Jo, men det er godt, om det er et interview med gennem musik på Facebook, hvad det er. Jeg også... Der er jo nogen, der skal snakke. Der er jo nogen, 100, der skal sige noget. 100. Det ved jeg også. Jeg har det også fint med og det. Og det er endnu nemmere at sige det gennem musik, fordi der er det mere spiseligt. Ja. Fordi det er ikke alle, der gider læse en bog, jo. Du ved. Det er rigtigt. Jamen, jeg har det også godt med det, du ved. Det føles dejligt, det føles naturligt. Det føles som om, at jeg er ærlig over for, hvem jeg er. Mm. Og jeg er ærlig over for min relation. Jeg er ærlig over for, hvad jeg deler. 100%. Med folk. Kan du følge mig? 100%. Og det føles dejligt. Jeg kan stille mig op på en scene og være sådan, det er det fucking... Du ved, jeg spilder ikke jeres tid med fordummende ting som Emil Lange. Mm. Jeg giver jer noget af mig selv. Mm. Kom hen til. Men ja. Med det sagt, ikke bro, så skal jeg spille... Ja. Så skal jeg spille
en af mine yndlings sådan lidt reggaeton numre. Og det glæder jeg til. Forstår du egentlig spansk eller portugisisk? Fluenta, men okay, fint. Du skulle lige fortælle mig, hvad den handler om, den her sang. Okay, det er J Balvin. Ja. Med Primera Cita. Første date. Det tror første date, ikke? Ja, er det ikke det? Første date. Og den er meget sensuel, ligesom. Så jeg prøver at finde noget musik, som på en eller anden måde, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg elsker J Balvin. Ja, og jeg elsker det her album, det hedder Energia Lado. Bro. Jeg forstår ikke, hvad han siger. Og hvis der er et sprog, jeg gerne vil lære, så er det faktisk spansk. Fordi jeg er Atletico Madrid-fan, og jeg har været nede i Madrid og set kampene og alt det der. Og bare nogle gange, så har jeg bare brug for at forstå sproget. Jeg har også været meget i Spanien. Jeg har været i Sevilla, jeg har været i Vigo, jeg har været i Madrid, jeg har været i Barcelona, jeg har været ret mange, Alicante har jeg også været. Jeg har været ret mange steder i Spanien, og det virker godt lide det. Og den her nummer, den er sindssyg. Det er fedt, det er fedt track. Sygt til det. Men det der er med J Balvin, du ved, det bliver ikke bedre, at du forstår det. Gør det ikke det? Nej, det lyder godt. Ja, okay. Men det er meget basic lyrics. J Balvin kommer det kan med. Jeg bare forestille mig. Men du ved, det er jo også sådan, det er et kommercielt produkt. Ja. Du skal også tænke på Colombia, der er mange politiske interne, hvor han er fra, ikke? Urolighed og... Hvis du gerne vil spille på alle scenerne, så er det bedst bare at have nogle lidt standard lyrics. Okay. Sygt. Ja. Det er slet ikke tænkt så, du ved. Prøv at lægge mærke til alle steder. Det er kun sådan nogle lande, som... Jeg vil gerne lave en sang, der hedder Nordkoreanske Smil. Okay. Og det handler om lidt... Prøv at tænke på alle de der lande, hvor du ved, der er sådan... ikke helt fri presse og sådan lidt diktatur-vibes. Det er kun kærlighedssange. Men en ting om J Balvin. Jeg elsker J Balvin. Ja. Jeg fucking elsker ham. Du ved, det er så lækkert, det der musik. Du altså, får det der album der, ikke? Jeg har det sådan, hvis der er noget musik, der kan gøre... Der kan gøre en punani våd. Ja. Wow. Ja, så er det skørt, ikke? Wow. Hvad hedder det? Bro, her. Nu er vi kommet sådan lidt i halvdelen af podcasten. Du snakkede lidt om det. Lige pludselig, så er der nogen, der skal lave en musikvideo. Så er du til Ghana. Ja. Hvad er dine vildeste minder derfra? Og det er jo ret vildt, at en dansk fyr tager til Ghana og ender med at blive der i 5 måneder. Altså, jeg har mange ghanesiske venner. Jeg ved godt, hvordan ghanesere er. Altså, dejlige ikke fordi, jeg skal man. Lægge dem over i en duo, men det er dejlige mennesker. Sådan det er noget, men, god kultur, mand. Men de er også, seriøse, altså. Du ved, ghanesere, de... Ej, jeg synes, det er en fed kultur at være i. Gode mennesker. Jeg tror, en af de største oplevelser, jeg havde, som også var nok den underligste oplevelse, det er, at jeg skal spille på live TV. Jeg er breaket nu. Jeg er en artist. Og i Ghana? Ja. Okay, sygt. Og så er der ligesom sådan noget MTV pool party. Kan du huske noget, du ved? Så er der sådan en eller anden, så den største TV-kanal, der hedder Foresight TV. Ja. Det er ligesom deres MTV, ikke? De holder en pool party, hvor der så er forskellige artister. Og jeg skal spille der. Og du ved, jeg er sådan, jeg er poppen, jeg er det nye navn. Og så får jeg mikrofon, og du ved, det lorte lyd og sådan noget. Så jeg kører bare med fuld. Jeg synger bare oven i masteren. Jeg synger bare oven i tracket. Altså bare synger min vokal oven i, ikke? Med stemme og alt det der. For det var ingen lydprøve, det var bare sådan noget her mikrofon. Så jeg står, og så bliver jeg filmet, og det er live. Jeg tror, det her det går ud til sådan noget, du ved, 70 millioner. Det går både i Ghana, det går i Nigeria, det går i Sierra Leone, det går i Liberia. Og så mens jeg står der, så jeg ved ikke, hvad der sker, om der er strømsvigt eller et eller andet, men så lige pludselig stopper sangen. Hver 4 sekund, så stopper den lige. Går det et halvt sekund, og så går den gang igen, eller 1 sekund. Så forestiller jeg, at jeg står bare og synger, og det hele lyder fedt, og så lige pludselig kan du bare høre min stemme. Gonna lady! Sådan helt uden nogen effekter, helt kratter, du ved ikke. Så sådan plukket kylling, kan du få mig? Ja. Og så kører du bare igennem det, og du ved, jeg står bare og tænker, wow, er der ikke en eller anden, der stopper det her? Er der ikke en eller anden, der stopper det her? Du ved, det er live, kan du følge mig? Men du ved, jeg er på, så jeg kan ikke være min manager samtidig. Jeg har det der kamera i hovedet, så jeg står bare sådan her. Du ved, laver de nordkoreanske smil, kan du følge mig? Og så... Nå, så kører jeg det bare igennem, og det er helt lort, og du ved... Jeg føler bare, at jeg tæpper ansigt for alle de andre artister, der er til den der fest. Som jeg jo også er for at lære at kende, og du ved, collabs og alt det der, ikke?
Så det var helt lort. Og bagefter så er jeg bare sådan, så har det sådan, jeg ved ikke, hvad der er sket. Så tænker jeg, har DJ'en saboteret mig? Så er jeg bare, jeg er helt aggressiv. Jeg er bare sådan, optager DJ'en, hvad fuck laver du, du ved? Hvad fuck er det galt med dig, du ved? Og sådan, der var en, der må tage mig væk, fordi han har lige fået mig til at ligne en fucking klovn. Jeg har kæmpet så hårdt for alt det her. Yeah. Og nu har jeg den her live fucking ting til så mange mennesker. Og du ved, jeg er bare sådan, jeg bare, du ved. Og han smiler bare. Han er bare sådan, du ved, smiler bare til mig. Sådan lidt flabet smiler også, ikke? Mm. Ja, det var fucking nederen. Og så bare sådan, du ved, på vejen hjem i taxaen for den der fest, bare sådan, fuck, du ved, alle har set mig. Alle har set mig i mit dårligste game. Mm. Og så stod op dagen efter, så tænkte, fuck det. Jeg er ikke gainer, mand. Kender de der 70 millioner, der har set mig? Nej. Fuck det. Op på hesten, mand. Du kører bare videre. Så kører du bare videre. Var ikke en dejlig følelse? Ja, en fed følelse. Jeg har taget den med hjem nu. Men jeg er ligeglad, mand. Jeg er ligeglad med at fejle. Ja. Fejle, det er bare en vej. Ja. Det er bare en vej til at vinde. Mm. Hver en fejl, jeg laver, er en vej. Det er en afprøvet mulighed. Mm. Skulle jeg være sådan en fisse, der stoppede mit eget show midt i det hele? Respekt til kvinder, der har 10 sekunder. Det er ikke det, men du ved, tale mod, ikke? Ja, ja. Du forstår mig, når du bare sådan, tænker bare sådan, skal være sådan en dude, der står i hjørnet og ikke går ind. Nej, nej, jeg er træt af at være boy in the corner, du ved. Men jeg har sagt det mange gange. Lille Dizzy Rascal. Vi har snakket meget om sådan noget med failures i den her podcast. Virkelig meget sagt, siger du, du ved. Jeg ved jo, hvad min holdning er til det. Altså, man siger jo, at man fejler aldrig, man taber aldrig. Mm. Man lærer kun. 100. Det er meget nemt. Ja. Enten vinder du, eller så lærer du. Der er ikke noget, der hedder vinder eller taber. Fordi også når du spiller fodboldkamp, det skal jeg til gengæld lære. Fordi jeg er fucking dårlig taber. Men ja. Jeg prøver at lære mig selv at sige sådan lidt, okay, hvis vi tabte, mm-hmm. så skal vi lære af det. 100. Fordi at i fodbold er det svært, for det er instinktive følelser, du får. Det går så hurtigt. Yeah. Det er meget nemmere for mig at reagere på alt muligt andet, som ikke har noget med fodbold at gøre, for det går ikke lige så hurtigt. Så du med, yeah, der kunne du nu at trække vejret og kigge ind og sige, okay, det der projekt, det gik dårligt, og så har du en hel dag til at tænke over det. I fodbold det er det splitsekunder, men der bliver du også nødt til at overvinde de der negative sider i dig, som er sådan lidt den her failure. Fordi at hvis du kan overvinde de der helt dybe inden ting, der er inde i dig med hensyn til failure, hvordan du agerer på failure, så når du fucking langt i mange ting. Altså, du ved fucking mange ting. Mm. Så jeg synes bare, det er fedt at høre dig sige sådan noget, ikke? At du bare tænker, jo, jeg står op. Det var den største failure, man nærmest kunne opleve. Men bro, du skal også tænke på en ting, ikke? Mm. Vi lever i en tid, hvor at alt, hvad der er godt, det er der i en halv dag eller 24 timer på en Instagram-story. Og alt, hvad der er dårligt, er også kun i 24 timer på en Instagram-story. Yes, præcis. Så det er en tid, vi lever i, hvor det er en blessing og en curse, du ved. Fordi det er lidt ærgerligt, hvis du så en god film i gamle dage, så kunne du snakke om den film i en uge. Men nu for eksempel, når dit album kommer ud, så kan det være, at det lever indtil den sidste musikvideo. Det lever for evigt, det album. Jeg ved det, men det bliver som runeskrift i en sten, det der. Men du forstår godt, hvad jeg mener. Altså det her med, at vi lever bare i en tid, hvor altså, det her med at fejle, ja. Det er altså ikke ligesom i gamle dage, for der var der ikke så mange indtryk, så mange ting, der sker. Så det her med at fejle i den her tid er faktisk lettere på en eller anden måde, fordi at det går så hurtigt. Ja. Fordi du er lige så god som din sidste kamp, forstår du, hvad jeg mener? Ja. Så du ved, lad os sige, du har fucket op. Så tror du, at alle tror, at jo, ham der er bare failure. Bro, folk har deres eget liv. Folk har deres eget liv, deres egen problemer, deres egen tur. Der, som om, det var også dejligt nok at se en, der fejler, du ved. Det er dejligt nok, jeg mener bare, lad os sige, nogle af de der drenge, der har siddet og set mig på den der. Ja. Så har de set mig en dag, hvor jeg shiner helt vildt. Ja. Hvor jeg står i en fucking syg video. Mm. Og så en dag, så har de set mig fejle. Det har de jo også selv prøvet. Ja, ja. Du ved, så kan de jo også måske tænke, hey, det betyder ikke nødvendigvis, at det fucker mindre om en. Nej, det tror man bare, fordi man er perfektionist. Men bro, du skal tænke på en ting. Det, der faktisk er rigtig sjovt, ikke? Det er, at jo mere du virker som en type, der har styr på det, ikke? Mm-hmm. Jo mindre vil folk støtte dig. Og jo mere du viser usikkerhed og lidt af hver, jo mere vil folk støtte dig. Tror du, der er hårdt fin grænse til det der? Nej, jeg fortæller dig, det er sådan.
Jo, jo. Fordi Peter Falktoff, man kan sige, hvad man vil med Peter Falktoff, ikke? Men han har engang også sagt det. Det er sjovt, du ved. Det er lige så snart, at folk omkring en føler, man er made it, ikke? Så føler de, nej, jeg skal ikke støtte med, at han er made it, du ved. Klar, det forstår jeg godt. Så du, hvad jeg mener? Ja. Men alle vil altid gerne hjælpe en person, der er på vej op, du ved. Men lige så snart, du ved, man siger jo altid det der med, they wanna see you do good, but never better than them, du ved. Kan du følge mig i den? Det kan godt være, at du tog tænke på, at du skal ikke kigge indad, fordi mig der har det ikke sådan. Men det er jo ikke alle mennesker, som vi snakker om i starten. Jo, vi har det også sådan, Drugs. Vi har det også sådan. Men nej. Vi har også mørke sider, min bror. Selvfølgelig har vi mørke sider. Beskidte sider, vi ikke sidder og snakker om i radio. Bro, ikke? Selvfølgelig har vi mørke sider. Jeg har ikke noget imod at sige det, men hvis der er én ting, som jeg aldrig er blevet opvokset med. Og prøv at høre, én ting, du aldrig kan lave om på, ikke? Det er dine følelser. Du kan ikke lave om på, hvis du ser et eller andet, hvordan du tænker om det. Men når det kommer til jalousi og alt sådan nogle der ting og sådan ondt i røven og sådan noget, det er bare ikke en følelse, der findes i mig. Men til gengæld findes der en følelse i mig, der er sådan lidt, hvis jeg synes, nogle mennesker er dårlige mennesker, så har jeg ikke noget imod, at det går dårligt for dem. Nej. Fordi at der er meget sådan karma-agtigt, ikke? Jo. Men i sidste ende, hvis folk gør det godt, hvad der er på din tallerken, det får ikke mig til at spise, forstår du, hvad jeg mener? Det er sådan, jeg har det med J Balvin, for eksempel. Ja. Jeg vil bare gerne se ham, der gør det godt, for jeg kan bare godt lide ham. Ja, men man vil også gerne se folk gøre det godt, som man ikke kan lide, eller man ikke synes noget om, som bare... Kan du føle mig? Ja. Altså sådan lidt. Jo, det er rigtigt. Men det er bare min point, der er med det hele. Jeg ved ikke, at vi tager den rigtig mange grene nu, men jeg ved ikke, hvor vi nåede til. Vi nåede til Ghana. Men det lærer du det, bro. Det er der, vi er nået til. Det er en god samtale der. Men vi er nået til, at du lærer det her med, fuck det her shit, bare fuck det her med fejl. Din rejse kører så videre til Colombia. Colombia, det er før og efter. Colombia er en ongoing ting. Det er sådan mit andet hjem, faktisk. Ja. Og jeg har boet og det er ret sjovt, fordi du ved, der er mange mennesker, du ved, der laver... Y por eso es que hablo así fluentemente el castellano, pero con un acento así medio colombiano. Kan du ikke lære mig lidt? Jo, det kan jeg godt. Jeg vil faktisk rigtig gerne lære... Men jeg snakker ikke kurdisk, jo. Ja, det er jo ret sygt. Det er fucking... Jeg er fucking ked af, at jeg ikke snakker kurdisk, mand. Det kan vi lære. Ja. Fordi jeg føler mig kurder. Det er igen det der... Er du kurdisk latiner? Fordi de kurder, det er faktisk skrevet, fordi nu kan jeg være tyrkisk kurder, du kan være irakisk kurder, men du er jo latinkurder. Nu jeg har hentet mig selv til det, sådan, det spansktalende kurdiske mindretal. Okay. Hvor mange er vi? Vi er på stykker. Hvor mange er I, tror du? Jeg ved det 50? Ikke. 50? Nej, vi er nok et par hundrede. Der er mange kurder, der lytter til reggaeton, efter du har lagt den. Jo, men der er fucking mange kurder. Ja, det er der i hvert fald. Folk, jeg kender rigtig mange kurder. Giv os et land. Du skal altid bare sige til dem sådan... Danmark har et land. Hvis du er med en kurder, ikke, så skal du altid sige, er du fra Konya? Så siger de næsten altid ja. Ja. Det, er du det? Ja. Kælder det er det, jeg mener. Far, der fik vi fakta. Alle kurder er fra Konya. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Jo, men altså, i København her... Til landsbyvejen, jeg tror også fra... Også fra Kældersand. Ja. Jeg tror, vi er den største familie i København. Uanset etnicitet. Sådan er det med montenegriner i en by, der hedder Berane. Klart. Altså også sådan en landsby. Hvis møden mod montenegriner, prøv at spørge, om han er fra Berane, så tror jeg nok, han er det. Sygt. Hvad med Slavko? Det tror jeg også, han er derfra. Okay. Han er hård. Altså, det er for pusher. Ja. Hvad hedder det? Prøv at høre, bror mand. Der er rigtig mange mennesker, der laver reggaeton-musik, uden at overhovedet have været i Sydamerika. Mm. Og forstår egentlig ikke engang, hvad der bliver sagt og sådan noget. Du er jo real deal, mand. Du taler spansk, du har boet i Colombia, været alle mulige steder og sådan noget. Hvad er det, der tiltaler dig så meget? Vi har talt lidt om det, men det er meget det her med positiv musik og sådan noget, ikke? Men nej, siger, jeg synes, Det har slået dig der. Ja. Det slår mig det her med, at du skriver kokain på lydbøger. På lydbølger. Bølger, er det bølger? Lydbølger, ja. Okay. Jeg synes, du læste det som bøger. Ja, lydbøger, det var meget abstrakt. Så var sådan lidt, okay, shit, man, hvad betyder det? Men så, giver det, så giver det mere mening. Men bro, for eksempel første gang, jeg hørte Gasolina, for eksempel, ikke? Wow, jeg kan bare mærke, det rammer dig ligesom, du ved... Kokain, du ved det sådan, wow, det aktiverer dig lige. Ja. Kan du få mig? Du kommer lige op i gear, bliver lige klar. Ja. Og jeg havde lyttet til rigtig meget sådan noget New York rap, ikke? Som er det der sjælfulde shit, som også får din blå side frem. Ja. Og lige pludselig hørte jeg det der shit, som bare, kan du få mig? Ja, okay. Du er på til det her musik, og det er også hele den liderlige vibe til det der shit. Og du skal også, igen, jeg er en dårlig danser, ikke? Så i Colombia, de spiller salsa, de spiller bachata, de spiller merengue, og så spiller de reggaeton. Og reggaeton, der skal du bare stå som mand. Okay. Så det er meget pigen, der danser op ad dig. Stabil. Hvorimod alle de der pardans,
der er du mand, der fører an, og hvis du ikke kan danse, så er du bare helt sat ud af spillet. Det bliver en lang aften. Så jeg sidder bare derovre med min rom, og du ved, hvem jeg kan holde fast på, der var givet at sidde med mig, som ikke skulle ud og danse. Og så når der kommer reggaeton. Så er du endt med at lave reggaeton, fordi du ikke skulle danse? Nej, jeg ved det ikke, fordi... nej, men så der, det er bare, du ved, og der er også hele den der grind-kultur derovre. Yeah. Det er også, du ved, for eksempel, det er okay, du ved, at du bliver hård, mens man danser, ikke? Sygt. Altså, det er jo helt okay. Okay. Så du bliver helt hård, så det er sådan, du ved, det er sådan... Og så bagefter, så er det ikke fordi, at I nødvendigvis skal hjem men sammen. Men ser vi så ned på kvinderne? Nej, der grinder, for eksempel. Hvis du ser en kvinde i et dansdiskotek, så kigger folk sådan lidt, hvad fuck sker helt der her? Normalt. Altså, du ved, der hvor jeg boede i Cali i Colombia, hvor jeg har boet, det er helt normalt. Helt normalt, ligesom helt at danse salsa. Ja, men fucking børn danser det. Sygt. Altså, de bliver så ikke hårde. Nej. Selvfølgelig, der er nogen fra generationen over dem. Ja. Der er salsa-generationen, som synes, det er en beskidt genre. Mm. Og deres forældre, de synes, salsa, det var beskidt. Fordi sygt. De hørte bolero. Okay, sygt. Så du ved, jeg synes bare reggaeton, det var fedt. Jeg har også hørt meget, jeg har også fået meget reggaeton nu, du ved. Nogle gange kan jeg føle, at jeg spiser det samme brød. Ja. Kan du følge mig? Sygt. Nå, det der så slår mig, det jeg læser lidt om, det er, at du er i Colombia, og så lige pludselig, altså sådan, og så ser du en blive skudt ud foran en studie, du er ved, af en eller anden hjemmelavet pistol eller sådan noget. Ja. Det får dig sådan helt... sådan rimelig meget ud af den, og sådan lidt ned i kuldkælderen-agtigt. Sådan, hvor du tænker sig, det skal bare ikke være her. Jeg var lidt på vej ud af den allerede der. Ja. Men altså... Fordi to dage inden, der havde jeg lavet... Jeg var helt ude i, du ved, det mest ghetto-ass af Cali, der hedder Agua Blanca. Mm-hmm. Og det var der, jeg lavede min musik. Med sådan en dude, der hedder MP Cruz. Og han bor sammen med hans bror... Marlon, og han sidder i kørestol, for han er blevet skudt, for han har været sådan sicario. Okay. Han har været sådan lejemorder, da han var ung, for kartellerne, ikke? Sygt. Og du ved, det er bare sådan, det er bare helt normalt i det kvarter, at der er vold, og du ved, nogle gange, når vi sidder i studiet, så får han en sms, der siger, kom og spread dit fucking studie, fordi du ikke lå min fætter og indspil gratis, eller du ved, der er tung vibe derude, ikke? Fucking tung. Men jeg vibede bare med ham der, og jeg synes også, det var et spændende kvarter. Jeg synes, du ved, nu har vi hørt så meget musik om ghettoen. Mm. Og du ved, ghettoen i New York, du ved, det er en sodavandsis ved siden af det der. Ja. Det er noget helt andet, kan du følge mig? Mm. Så jeg var selvfølgelig også, det var spændende, du ved, når man har lavet hele den der ghetto-glorificering, som vi har været udsat for, ikke? Og så lige pludselig være der og bare finde ud af, det er ikke nice. Børn slår, altså kvinder, unge mødre slår deres børn, fordi de har fået tæsk af deres far, og spiraler af vold, kan du følge mig? Mm. Usikkerhed. En pige, du dater, du finder ud af, hun begynder at lave brujerier på dig. Hvad er det? Det der med at få din billede ned til en eller anden slange, hos en gammel kone, for at du skal blive forelsket i hende. Oh. Jeg begyndte at få det underligt der. Jeg begyndte at få det rigtig underligt der. Jeg håber ikke, det var det, fordi jeg har sådan... Jeg vil helst ikke tro på sådan noget der, men jeg havde det underligt. Men altså... Men det, jeg læser, du... Så det der... er, at du smutter derfra, for der sker syge ting, og ja, du får sådan en lidt mindre nedtur på, ikke? Jo. Men det var også det der med at have brugt rigtig meget energi. Igen. Mm. Ligesom jeg siger, jeg kan gøre. Jeg kom ind i sådan et mode, hvor jeg bliver inspireret. Mm. Og så kan jeg bare køre sådan cirka 7 måneder. Ja. Sådan, du ved... Du ved, helt på. Og så lige pludselig, så er alt det der underskud af energi, det rammer mig bare. Og lige pludselig ser jeg alt det, jeg ikke har set før. Mm. Det viser sig for mig, forstår du mig? Mm. Og så tror jeg bare, da jeg så ham der blive skudt i hovedet der, så er det bare sådan... Du ved, det var ikke nice. Du ved, han blev skudt af en, fordi han havde banket hans gravide kone. Ja, okay. Forstår du? Der var ikke noget glory fight over det der shit. Du ved, det er bare sådan... Social misery. Mm-hmm. Kan du følge mig? Men det er bare bunden af samfundet. Ja. Det er dem, som alle folk er fucking ligeglade. Mm. Politiet kommer ikke herind. Ja. Lad dem spise hinanden. Podcasten hedder Rejsen. Mm. Og man må skulle sige, at du har haft en syg rejse. Og rejst meget, faktisk. Det taler vi ikke så meget om i rejsen, det her med at rejse meget. Vi taler altid om den her rejse med ens karriere og sådan noget. Altså, jeg vil ikke ture at rejse et eller andet sted, og være der i mange måneder. Det kan godt være,
at jeg har tænkt det. Men jeg tør så mange andre ting, ikke? Jeg har virkelig mod på whatever. Jeg er slet ikke bange for at fejle på nogen måde. Men det der med at rejse i lang tid, det er sådan et, det er meget skræmmende for mig på en eller anden måde. Men har du tænkt over, hvorfor, altså så har du været 5 måneder i Kanada, så har du været, jeg ved ikke, hvor langt, to år i Colombia, alle de her forskellige, har du egentlig tænkt over sådan, hvorfor du rejser så meget, og hvorfor du tør, om det er oplevelse, eller også en del af dig måske er flygte, og du er altså sådan lidt, har du tænkt over det? 100. Jeg tror, det er flere ting, ikke? På en måde så tror jeg bare, at det der, jeg tænker, jeg er blevet født her, men det er jo ikke nødvendigvis her, jeg hører til. Jeg havde ikke den der ankerfølelse. Så jeg tænkte, lad mig finde ud af, hvor det er, jeg hører til. Og så tror jeg også, en anden ting, det var også den der fucking fodboldbane. Som barn. Jeg ved det ikke, jeg synes, det var lidt koks at være mellem de der verdener. Kan du følge mig? Du ved, to forskellige religioner, to forskellige måder at gøre alting på. Og så en kultur på gaden, der ikke har noget med nogen af religionerne at gøre, men som også er en kultur. Kan du følge mig? Altså sådan, så jeg tror bare, jeg havde det sådan, det var spændende for eksempel også bare at kunne komme til Colombia og bare være Tobias Rahim. Du var bare en eller anden dude udefra. Altså sådan, bare være fucking mig selv, du ved, eller sådan, du ved ikke, det var fedt ikke at skulle vælge, hvad man var. Ja. På en eller anden måde. Det synes jeg, så tror jeg, jeg havde en lang periode, så 100% der var nok også lidt af det der i det. Men jeg tror, hvis du skal ind til kernen af det, så er det fordi, jeg er fucking nysgerrig. Og hvor dumt er det ikke, hvis du kun har et liv, og så kun være et sted, når du har mulighederne for at være alle steder. Og det er jo også, jeg har jo været alle steder. Men når du er alle steder, så er du måske også lidt ingen steder. Ja, så er du vagabundus. Ja, så er man straight vagabund, ikke? Ja. Men nu er jeg her. Ja, og det har du også lavet en sang om, ja. Og min plade, den kommer til at hedde Nationalromantik. Okay. Nationalromantik. Og du har jo lavet en sang, der hedder, jeg vil leve og dø i Norden. Sammen med Suspekt, jo. Ja, ja. Altså, det siger altså rimelig meget. Ja, ja. 100. Hvordan kommer du dertil? Så bare jeg fundet ud af det her. Det her, der er mig. Jeg er barn af det her. Gud har placeret mig her. Det her, det er mit folk. Det her, det er mit modersmål. Det er det, når jeg skriver, så er det, det er den måde, mine følelser snakker på, du ved. Det. Så føler du dig så dansk nu? Ja, ja, ja. Føler mig sindssygt dansk. Føler mig også kurdisk, føler mig også kolumbiansk. Føler mig også en lille smule Ghanian. Ja. Hvilket jo er lidt underligt. Ja. Også bare nogle gange, hvis jeg møder en eller anden Nigerian, der, du ved. For eksempel, jeg mødte en dag sådan en Nigerian, der stod så lidt lost ud. Så ved jeg, tænker også bare, hey, det er min bror, forstår du mig, fordi du ved, han ligner nogle af mine bedste venner, eller sådan. Selvfølgelig vil der altid være racisme, der vil altid være dit, der vil altid være der vil altid være det der også og dem, vibes og alt sådan noget, det vil der være i hele verden, men jeg tror, at der er selvfølgelig ikke nogen problemer, der stopper på grund af det, men jeg tror, at vores ting, at de her store problemer, det fylder så meget af det her udlændingepolitik. Jeg tror, at det vil blive blødt lidt ned, hvis vi lige pludselig som politikere, eller folk, eller mennesker, eller et eller andet, begyndte at være sådan lidt på her. Der var ikke nogen, der klagede dengang indvandrerne kom som gæstearbejder, fordi vi manglede arbejdskraft og alle de her ting. Og hvis du spørger folk i gamle dage, hvordan det var at komme til Danmark og bo og sådan noget, så ville de alle sammen næsten sige, hey, bror, det var gode tider, mand. Jeg var det hotshot på bodegaen, da jeg trådte ind, du ved. Fordi alle italienske navne, ja, ja, og sådan noget, du ved. Alle italienske navne, altså Chino, Carlos, alt. Men jeg tror bare, at hvis man begynder at acceptere på en eller anden måde at sige, hey, prøv her, som helt dansker, og sige sådan, ved du hvad? Vi er sgu et multikulturelt land. Selvfølgelig har vi vores værdier, vi har vores jul, vi har vores dit, vi har vores traditioner og alle de her ting, men kan vi ikke også måske prøve at acceptere, at vi alle sammen er mennesker, vi alle sammen kommer på forskellige ting, og selvfølgelig skal man integrere sig i det sted, man er, selvfølgelig skal man det, men der er ikke nogen, der behøver at assimilere. Nu når vi er i alt det her, og det er det, jeg har glædet mig rigtig meget til at snakke med dig om, men vi skal lige tage en tår vand, fordi den skal lige. Stemningen skal lige helt ned. Det skal lige være der, okay. Ja, vi skal lige tage en tår, vi skal sådan helt ned, ikke? Jesus var perker. Når man siger sådan noget der,
så skal man også styre på det, ikke? Altså, så skal man, så siger man ikke sådan noget, uden at have nogle gode tanker omkring det, ikke? Mm. Hvorfor siger du det, og hvad er det for tanker, der går igennem dig? Så lige meget om, hvilken religion du har, også hvis du ikke har nogen, så er der jo en mand, der hedder Jesus, som kommer fra den region, jeg kalder Palæstina. Mm. Og hvad kalder folk? Folk fra Palæstina, de kalder dem, du ved, perker. Så det på en måde for mig var det også en måde at sige, hey, du ved, for eksempel, den er faktisk meget skrevet ud fra min ven, der hedder Arash, du ved, som er, han blev placeret for en flygtning, også fra Iran, langt ude på landet i Jylland, ikke? Og så mødte jeg ham der, efter han var flyttet til Aarhus. Men du ved, han havde nogle fucked up historier derude. Fucked up, du ved, ødelagt er det der. på mange måder, ikke? Så tænker jeg bare, du ved, de derude folk, de er jo kristne. De ser sig selv som kristne. Så er det bare lige, og du ved, politikere snakker altid om kristne værdier, og siger, okay, det er det her land med hele det her velfærdssystem og alt det her, det bygger på kristne værdier, og du ved, kristne værdier, Jesus var perker. De her idéer, det er ikke nogen, der har spurgt, du kan spørge dem tilbage dertil, jo. Mm. Og en anden ting, Middelhavsområdet, der har været meget, der er også meget græsk filosofi, men også bare lige for, jeg synes bare, det var vigtigt lige at sige på en eller anden måde, lige huske folk på, hey. Ja, fordi hvis han gik rundt på gaden i forhold til de billeder, der er fra gamle dage, så ville han jo ligne det, som nogle mennesker siger, det her skal vi ikke have i vores land. Præcis. Mm. Præcis. Du ved, han var en mand, der talte op, og alle var heller ikke enige med ham dengang. Mm. Og min Jesus som barn, det var Marwan. Awesome. Eller det var mit store idol, ikke? Ja, ja, ja. Så også en palæstinensisk mand, som sagde sin mening og sådan noget, ikke? Mm. Og du ved jeg ikke, som kurder, så har jeg også altid haft det sådan, du ved, palæstinensernes sag, du ved, den har jeg altid synes var, du kan ikke ignorere den. Nej, ikke på nogen måde. Så jeg skrev den her sang, som så var lavet som en kærlighedssang. Mm-hmm. Fordi jeg tænkte også, i starten så havde jeg tænkt, at den der linje skulle være på sådan en hard beat. På sådan en hard beat, hvor jeg tænker, okay, klart, nu cutter vi lige alt det der love shit ud, og så brækker vi nogle ting ned. Mm. Og så laver vi den her sang. Så tænker jeg, nej, det er jo ikke det, fordi ham der sidder i Vestjylland, du ved, og er racist. Mm. Han er det jo, fordi han er bange, eller fordi at han ikke har, fordi han ikke er opvokset der, hvor vi er. Han har bare set nyheder fra der, hvor vi bor, ikke? Mm. Så jeg tænkte, det er jo ikke ham, det er jo ikke hans skyld. Så jeg tænkte, lad mig tage den her mand i hånden, i stedet for Maries far, som jeg så kalder ham, ikke? Mm. Så siger, du ved, så ligesom den måde at synge til Maries far, og så sige, hey, Maries far, du ved, jeg elsker din datter. Mm. Jeg vil hende kun det bedste. Og Marie for mig, det er Danmark. Det er fedt, når musikere bruger deres stemmer, både musikalsk, men også bare sådan generelt på sociale platformer, sådan noget, til at snakke om politik. Du har jo relativt... Det er, jeg synes, det er fedt nok. Jeg synes også, det er fedt, dem, der ikke gør det. Ja. Fordi vi skal også have noget at kunne samles om, forstår du mig? Og jeg synes også, det er fedt, hvis der er en eller anden dude, der er sådan radikalt uenig med nogle af de holdninger, jeg har. Fedt, hvis du kan fyre den af til nogle af de andre tracks. Sådan har jeg det ærligt talt. Mm. Og jeg kan også godt lide sådan en som J Balvin, der samler. Jeg er bare meget ærlig anlagt. Ja, men så, altså, det er jo også klart, at du... Det er ikke engang, fordi jeg gør det for en højere mission, for at være helt ærlig. Nej, men jeg tror, det er jo også klart, at du har det sådan, at du er politisk altså, engageret med alle de her ting og tanker. Du, altså, din far er jo politisk flygtning. Jo. Og du kurder, og du bor i Danmark. Prøv lige at se, hvad for en mix det er. Hvordan skulle du ikke have en holdning til noget? Forstår du, hvad jeg mener? Ja, præcis. Og det, jeg vil prøve at sige før, det var, at du har relativt få posts på din Instagram, ikke? Mm-hmm. Og et af de posts, du har, det er jeg er Hassan. Ja. Og så skriver du, Danmarks vigtigste stemme. Ja. Hvad er det for en inspiration, og hvad er det for en, altså? Det var bare, jeg synes bare, han har sagt nogle af de vigtigste ting, ja, der er blevet sagt. Han har fået, du ved, danskere og familien Danmark til at kunne se sig selv udefra, ikke? Også forstå, at hvis man er med i alle de der krige, så er man med i dem. Mm.
og vi har været med i alt muligt. Det er det, jeg spørger Yahya, han var god. Og jeg er ærgerlig over de to mænd, fordi han snakkede dårligt om hans eget kvarter. Han snakkede ærligt om hans eget kvarter. Det elsker han. Det elskede folk, de. Og nu får vi en af og så, da han begyndte dem at til at snakke dårligt om dem og alt det der, du ved. Og så da han begyndte at bruge hans kritiske stemme til at fortælle ærligt om alle de andre ting, om systemet og sådan noget der, så, så prøvede jeg at lukke lidt ned for ham igen, ikke? Men jeg synes bare, han er en vigtig mand. Og du ved, jeg meget anerkendelse vigtig. Også, fordi jeg blev også inspireret af ham, for at være helt ærlig, fordi han har altid sagt nogle ting, jeg har haft lyst til at sige. Men jeg ikke har tur at sige. Altså, vigtig mand, fordi det, der var med det også, det var bare, han så tingene fra alle sider. Ja, præcis. Altså, der var ikke noget præcis. Fra den ene side, den anden side, den tredje side, du ved, og bare han pakkede ikke sådan rigtig ind, det var bare direkte. Han var meget intelligent. Han ville også kunne give mig en tur. Han ville kunne give mig en grundig tur om, hvordan jeg opfatter mig selv, og hvordan jeg reelt er. Jeg tror, det er meget sundt at have de her spejle i Danmark. Så jeg synes, han er en stor national kunstner. 100%. Og verdenskunstner. Ja, jeg synes, det er rigtig, rigtig forfærdeligt, og en af de vigtigste mennesker, sådan helt deroppe med sådan noget, vi snakker. Kim Larsen og sådan noget, altså vi snakker 100%, sådan der. 100%, altså. Ja. Han er, jeg er så... Oh, ja. Der er ingen, der jeg matcher. Jeg føler ærligt snakket, det er det de største tab, vi sådan har haft i Danmark. Ja, jeg var midt i en session, der jeg fandt ud af, at det skete. Jeg sad i en session med Andreas Oddbjerg, sangskriver, meget, meget dygtig, og en producer, og vi skulle til at arbejde, det er min første session med Andreas der. Og så fik jeg den der nyhed, så kunne jeg bare ikke fortsætte. Kun ikke. Og der var ikke rigtig nogen i rummet, der forstod sådan, hvorfor det ramte mig så hårdt. Men det rammer fucking hårdt. Jeg havde ikke selv regnet med, at det rammer så hårdt. Det blev sådan helt slået ud af den, faktisk. Jeg endte med at lave et nummer om det, okay. Og så lægge den op på Instagram samme dag. Den ligger inde under min, hvad hedder det, IG-historier. IG-TV, eller sådan noget. IG-TV, ja. Det er bare ud af hjertet, så... Det var en eller anden måde også for mig at deal med følelser på, hvis der lige kommer et eller andet, så... Så er det som om, så er det sagt, så er det ude. Så er der nogen, så kan dele det med nogen. 100%. Iskold. Jeg bliver nødt til at break den op, fordi jeg kan se på tiden, at vi skal spille det næste nummer. Ja, og det er et nummer, der passer rigtig meget til det, vi lige har talt om. Ja. Det er et nummer, der hedder Sympati med Benny James. Ham kan jeg også godt lide. Ja, han har Benny, også rigtig mange ting på hjertet. Ja, han er sej, synes jeg. Og dygtig. Og bare generelt, altså hvis vi skal snakke om pionæren og den vigtigste artist inden for urban, der har været de sidste 10 år. Og grunden til, at der er rigtig mange, der overhovedet har en karriere og laver det her, det er jo ham, der ligesom var med til at sparke døren ind på så mange forskellige måder. Og viste, at man kan bruge sit talent til alt muligt. Altså, han er... Men det her nummer, det hedder Sympati. Og det handler meget om karma og sympati for folk og empati og alt det her. Og blandet op i en god gammeldags UK-vibe. Nice. Som er bare fedt at se, at der er nogen, der gør det. Det har I jo også lavet. Dig og Emil Kruse har også lavet lidt den der vibe. Så lad os spille det. Benny James med Sympati. Meget, meget undervurderet nummer. Fyr op for det. Det, du lige hørte nu, det var Benny James med Sympati. Altså, det her nummer, ikke? Ja, jeg forstår virkelig ikke, hvorfor sådan streammæssigt, at han ikke er bare den største af de største. Det er som om, at hans musik nogle gange bliver for kompliceret, og den danske målgruppe, mainstream målgruppe, bare vil have playlist og et eller andet, du ved, som bare lyder på en eller anden måde, du ved, som er bare lidt spiselig eller et eller andet. Og det er hans musik også, men du ved, det er sådan lidt, nogle gange føler jeg sådan lidt, hvis det bliver for kompliceret musik, så når det ikke helt derud. Men det er en helt anden snak. Kunne lige nummer? Ja, det er lækkert. Ja. Jeg du sagde lige... også til mig, du lytter ikke til så meget du lytter ikke til så meget dansk. Jeg lytter ikke til dansk musik, fordi du ved, jeg bliver hurtigt farvet af det. Ja. Man bliver sådan måske inspireret af det, hvor man ikke skal, og så er det sådan... Ja, på en eller anden måde bare... Jeg holder... Det gør jeg ikke sådan. Ja. På dansk, så hører jeg min egen musik. Ja, okay. Men jeg kan godt lide de andres, og du ved, en gang imellem, så falder et eller andet over det, hvor jeg tænker, fuck, det er sindssygt. Okay. Og du ved, Benny James er sådan en artist, jeg godt kan lide. Sådan er sej. Han er pisse sej. Også meget politisk. Ja, ham der han har sine meninger. Bro, du skal fortælle mig en ting, ikke? Hvor kommer Copperhatten fra? Har du spillet meget Red Dead Redemption eller hvad? Jeg ved ikke om, hvad det er, faktisk. Det er et spil, hvor du løber på hest og sådan cowboy der verden og sådan noget. Nej. Spiller du ikke PlayStation? Nej. Shit. Lad mig bare sige sådan, du missing out. Hvor kommer cowboy der hatten fra?
den dybere. Okay, da vi lavede den der video. Ja. Til at starte med. For det første, du var til Jesus, ikke? Jesus var perker, ikke? Ja. Det er et country-nummer. Mm. I sig selv, du ved, så hele det der giver mening, ikke? Mm. Men hvis du lægger væk til videoen, så når vi er indenfor, så har folk sådan noget mellemøstligt afrikansk tøj på. Mm. Og når folk er udenfor, så har de cowboybukser og hattene på. Du ved, western clothes. Clothing. Det var bare sådan en lille, der var meget tænkt i den der video, men jeg kan bare godt lide at gå med den der cowboy hat. Jeg boede i Mexico en gang også, hvor mange mænd går jo med hat, ikke? Ja. Det var fedt at have den der hat på, bare, du ved, hey. Bare en vibe. Du ved, jeg er en mand med en sombrero, du ved, jeg mener det. Kan du forløbe? Det er ikke Halloween, det her. Jeg har faktisk også et billede med en cowboy hat på Insta. Det var bare, det er en ting. Bro, det er fucking fedt at have. Men det var virkelig nice, for at være ærlig, hvis jeg så den der outfit der til Tivoli, ikke? Det var fucking nice, at der er nogen, der tør i dansk musik, og sådan bare, altså, gør det. 100. Og så kunne jeg se på din Insta, du sådan har givet sådan en kæmpe stor shout-out til hele den der bevægelse. Hvordan stæver man det? Er det LBGT, eller hvad det er? Jeg kan heller ikke selv huske det. Jeg googlede det lige og puttede den. Inden på det. Men du ved, homoseksuelle og du ved, det der miljø, ikke? Lesbiske og alle, ja. 100. Det har jeg været sindssygt inspireret af, fordi jeg føler som artister, du ved, så skal vi alle sammen overvinde noget og gå ud og turde være selv. Mm. Og så de venner, jeg har, der er homoseksuelle, de har gjort det, de har valgt sig selv over for familien og alt det der. Og det er som om, den energi, der kommer med der med at vælge sig selv, har på en eller anden også bare sådan inden for mode og alt muligt. Der har været enormt farverigt. Enormt spændende univers. Mm. Du ved, for eksempel drag-miljøet, ikke? Alt det, der kommer ud af det der. Det er så det der drag queen-program. Ja. RuPaul's Drag Race. Det er fedt, synes jeg også. Fucking short. Genialt, men du ved, hele den der, det er bare, hvis du kigger på kvinden. Mm. Kvinden har bevæget sig rigtig meget. Ja. Yeah. Den homoseksuelle mand har bevæget sig rigtig meget. Den heteroseksuelle mand, på kig det tøj, I har på. Det tøj, vi har på her. Mm. Du ved, det er sådan, okay, jeg har en lidt nedringet V her, det er i sig selv sådan, at folk lige tænker, hvem er han, du ved ikke? Så du tænker, det er fucking statisk, kan du følge mig? Yeah. Så jeg vil gerne være en karakter, der rykker det der. Giver manden lov til at være, som han har lyst til. Det går op for mig, at den heteroseksuelle mand, han er i krise. Han er i kæmpe identitetskrise. Mm. Og det er også derfor, han er så usikker lige nu. Mm. Men hvis du frigør dig som mand, og tænker, du behøver heller ikke at holde fast i det der billede af, hvordan en mand skulle se ud i 30'erne. Mm. Du kan også bare være fri nu. Og tage det tøj på, du vil snakke om det, du vil. Du ved. Mm. Så er der meget frihed i det også, forstår du mig? Ja, det er en behagelig følelse, men der er vi jo også heldige, vi bor i Danmark. Ja jo, men jeg føler det. Jo, 100. Fordi der bliver fandme, altså der hvor jeg er fra, desværre, der er, der når der er parade, så får folk bare på munden af politiet. Ja. Så hvad du mener? Så 100, mand. Jamen, det er det, der ligger blodsved og tårer bag deres, deres revolution, ikke? Gå ind på Kanye West's Twitter. Ja. Og nogle gange, så går han bare all in. Altså, han går all in. Han skriver sådan her, artister skal eje deres egen master. Artister er ingenting uden vores tur, og vi kan ikke performe live. Jeg vil gå for at få alle masters til alle artister. Pray for me, siger han så, ikke? Og så siger han så, kontrakter i alle industrier, de skal blive simplificeret. Komplikerede kontrakter er, hvordan businesses og musikcompanies og sport og sådan noget tager advantage of talent. Mm-hmm. Vi skal expose de her kontrakter og gøre det helt transparent. Mm-hmm. Hvorfor bliver der så snakket så lidt omkring business og masters og alle de her ting i dansk musik? I Sverige, der er næsten alle independent, alle de store. Mm. Er det noget, du har gået og tænkt over? Ja, totalt. Jeg vil gerne høre, hvad du har at sige til det, fordi jeg synes, det er en spændende ting. For det er jo din art, det er din kunst. 100. Altså, jeg er jo lige blevet signet nu. Ja. Og jeg var independent i det her projekt til at starte med. Okay. Så det første, Jesus er den første. Men du ved, da jeg blev signet på et nummer, der hedder Jesus for Perker. Mm. Og jeg får lov til at gøre alt på min måde. Mm. Så har jeg det ikke sådan, så slemt med det. For jeg ved godt, hvilken deal jeg går ind til.
Mm. Det er der mange, der ikke gør. Mm. Det er jo ikke... Det er jo en fucked up deal. Altså... Sony er et stort firma, Universal er et stort firma, alle dem her, de tjener jo penge jo. Mm. Og du ved... Du ved jo, at du ligesom indgår et partnerskab med dem, ikke? Men jeg synes også, indtil videre, jeg har fået meget igen, for at være helt ærlig. Mm. Men det er også meget af dem, du signer med, ikke? Du ved, men hvad kan et pladselskab nu om dagen med alle de her ting, vi har, som du ikke selv kan med dit eget hold? For eksempel, jeg er ved at lave en film nu. Mm. Med Sony. Hvor jeg har skrevet den og instrueret den og spiller hovedrollen. Okay. Og de hjælper mig med at... Så co-instruere, filme, klip, alt det der. Men så kan jeg forestille mig sådan noget radio, det er ret svært, hvis man er independent. Jeg fik faktisk en Petrix uden gå, ligesom independent. Er det rigtigt? Ja. Fandme godt gået, det er det største, man kan opnå, ja, ja. Nærmest i dansk radio. Ja, ja. Så det var nice. Det er svært at snakke for dig. Det er svært at snakke, fordi du lige har gået ind i... Jeg er lige gået ind i samarbejde, kan du følge mig? Ja. Du ved, og det, folk giver blod for mig lige nu. Ja. Folk løber stærkt for mig. Folk ringer om søndagen til mig. Mm. Folk er op om natten for mig lige nu derindefra. Så du ved, det er... Men grund til, at nævne det, bro, ikke? Men det er, fordi der er bare for mange artister, du ved, der bare går ind, og så får de et eller andet forskud, ikke? Og så, når det går godt, så bliver det taget op oven i det koder, oven i det lave Spotify, oven i det dit, alle de her forskellige ting, sådan lidt oven i corona. Men bro, der kom corona, ikke? Alt lukket ned. Jeg havde brug for et forskud. Kan du følge mig? Kunne du komme til mig og sige, hey, nu kan du leve et halvt år? Så har jeg indgået et partnerskab med dig. Ja, men der findes mange forskellige måder. Den måde heller, fordi det, for at være helt ærlig, den her runde nu her, jeg har været runden med alle labels lige nu. Okay. Fordi jeg blev sådan en vare, alle gerne vil have. Ja. Så jeg har bare fundet, så det jeg egentlig prøvede på i min strategi, det var bare egentlig også både motivere dem, men også skræmme dem. Og sige, jeg gør det på min måde, jeg gør det sådan og sådan og sådan. Fordi jeg ikke vil ind i et samarbejde, hvor at det bagefter kunne være sådan, at det kan du ikke. Okay, ja. Så jeg prøvede egentlig at gøre alt det, man normalt ikke gør, til en jobsamtale. Og sige, tingene bliver på min måde. Jeg vil gerne have jeres input, men du ved, jeg tager alle beslutninger. Og det foregår på den og den måde. Så det var... Men det var også heldigt, fordi at jeg var en vare, mange gerne vil have. Nu her, der er signet, ikke? 100%. Så... Men jeg kan da godt lide filosofien, når man ejer sit eget shit, altså. Er du gal? Det kan jeg vildt godt lide. 100%, for det er jo dig, der har lavet det, og, altså, og det er dit. Men jeg kan også bare godt lide, det er også det samme, jeg havde med, på en eller anden måde med Google og alt det der. Du ved, ejer vi overhovedet Kim Larsens Masters? Eller er de også signet? På multi. På japansk eller amerikansk label. Så jeg synes, der er spændende, du ved, der er en spændende tanke omkring, hvem fuck ejer alle de her rettigheder. Jeg synes, det er en god tanke. Jeg synes, det er... Jeg kunne godt lide tanken om at eje noget selv. Men jeg vil hellere dele en fucking sindssyg bil med dig og en ven mere, end jeg vil køre rundt i et eller andet lort alene. Og lige nu, der stod jeg med det valg. Og nu ruller jeg en dejlig bil. Halla. Så, og du ved, for at være helt ærlig, jeg kan heller ikke... Der er gode ting, der er dårlige ting ved det. Der er gode ting, der er dårlige ting ved det. Det er også nemt for Kanye nu, ikke? Ja, selvfølgelig. Han har brugt labels til at komme der, hvor han er til. Ja. Og jeg er glad for, at han siger det, du ved. Bless Kanye for at sige det der ting. Det er godt, han siger det. Men du ved, nogle gange så står du også i en situation, hvor du ikke kan betale din egen video, du ikke kan betale din egen master. Og du ved, du har brug for et skub. Jeg vil egentlig heller ikke skræmme artister for at gå ind i et samarbejde. Men du vil også fortælle dem, at de skal tænke nøje over det, ikke? Jo, og finde ud af, hvem går du ind med? Er der nogen, du... Og kigge dine kontrakter igennem. Ja. Sørg for, at de ikke ejer dig for livet, fordi...
For den eneste grund til, at jeg siger det, bro, det er kun for alle de unge, der lytter med, at du ved, nu om dagen vil alle være rapper, alle vil være dit og dat, men der er så bare så mange mennesker, der bare kommer ind og bare sådan lidt, altså, bliver snydt, faktisk, i princippet. Jeg synes, det er meget, jeg synes for mig er det store problem ved kontrakter generelt, det er, at de går for så lang tid. Ja, det kommer. Lad os nu sige, at vi skal lave et album sammen, eller et eller andet, ikke? Og vi bare bliver uenige fra start. Ja. Og du er A&R, og du har 10 artister. Så du kan godt køre videre på dit shit. Men jeg skal have alle mine sange igennem dig. Ja. Så er det fucked up for mig. 100%. Så på den måde, så synes jeg, at korte kontrakter er fedt, fordi så hvis det går godt, og man kan sige, hey, der ved godt, jeg betaler nogle rettigheder til label, men hvad får jeg igen? Og når jeg sidder på mit vægt, synes jeg, det giver mening, synes jeg, det er det fruitful thing, så kan jeg køre videre. Eller jeg kan vælge ikke at køre videre. Så på den måde, så synes jeg i hvert fald, hvis man indgår, altså label, synes jeg i hvert fald, korte kontrakter også er altid det, man vil vælge. Men det kan du heller ikke altid få, jo. 100%. Verden er heller ikke perfekt, jo. Du ved, verden er ikke perfekt. Og jeg ved, at en stærk hjerne kan løbe stærkere, hvis der er fire andre stærke hjerner og hænder og fødder, der arbejder det samme sted hen. Og det valgte jeg at gå med. 100%. Og det er jeg totalt stolt af, eller glad for. Og sådan. Og hvad der kommer så? Der kommer et nyt album ud af det? Nyt album? Meget af det var lavet inden, faktisk. Okay. Meget af det var lavet inden. De er ikke inden af sådan... Jeg producerer på min måde og sådan noget. Men for eksempel, der kunne laves mere videocontent, der kan laves alle mulige flere ting. Og det synes jeg også er fucking sjovt, for der får jeg lov på at være skaber i et andet univers, som ikke er musik. Fordi i virkeligheden, så tror jeg ikke kun, jeg er musiker eller rapper. Bare sådan, jeg kan lide at skabe ting. Ting, jeg har inde i hovedet, som ikke er der. En kreativ. Ja. En creative. En creative. Ja, ja, ja. Eller hvad er et menneske, du ved, ikke? 100%, men du siger også noget med, at en fucking vagabond, jeg er en traveler, rejser hele jorden rundt i et badkar med busi, pige, der er juicy, kalender, der er klippet i, rullet op og suget i, for meget dollar dans, jeg vil bare boogie. Ja, ja. Opsummerer det meget dig og det nye album og sådan noget? Det opsummerer rigtig meget mig, mand. Fucking meget mig. Det ved jeg, specielt den der kalender, der bliver klippet op, rullet op, eller klippet i, rullet op og suget i, ikke? Ja. Jeg er fucking dårlig til kalender og alt, der hedder organisation. Men brother, man, fortæl lige, hvor er du nu, og hvad skal der ske med det nye album? For kan vi ikke selv få sætte nogle ord på det? Ja, planen var egentlig til at starte med, at det bare skulle være en EP. Okay. Og jeg har lige brug for at give baghjul til alt det der politiske shit, for det bliver også meget tungt at være i. Ja, ja, du ved, selvfølgelig. Du ved, og jeg er meget mere end det. Du ved, du er en glad fyr, der du, jeg kan lige lave banger, så har det sjovt, og du ved. Så du ved, planen var egentlig at lave det. Og jeg havde lavet det. Du ved, jeg vil også gerne lave den der sang, der gør piger våde, når de hører det. Den der lykkes, den der, du ved, reggaeton-vibe, når den bare sådan er der, du ved, ikke? Og på væggen var tæt på. Og på væggen gik lidt. Er du gæld? Ja, bro, jeg blev nødt til at give dig. Ja, jo, tak, mand. Endnu et omkvæd. Ja, jo, tak. Som bare... Men den, der hedder... På det nye album. Ja. Den synes jeg har den. Jeg er meget stolt af det her album, faktisk. Jeg er sådan indtil hjertet glad for det. Ja. Og jeg har det sådan... jeg har det fucking fedt med det album. Men så... Det, der så også skete, det var... Så lavede jeg sang til Siri lige pludselig. Det er det. Og så hoppede Klamfyr på den, og var med os, og lagde sit vers, og lige så tænkte jeg, hey, men det er det også en del af mig, og du ved, lad mig hellere lave et album, og så lagde Jesus på os. Også fordi jeg var allerede gået over sangene, det var ikke en EP mere. Okay. Og så lige så tænkte jeg, okay, klart, det her, det er alt det, jeg er. Det er både Jesus, sang til Siri, det er knip-vibe, alt, det er alt, hvad jeg er, på en eller anden måde. Men bestemt vibe, du ved. Så det blev et album, et debutalbum, og så har jeg kaldt den Nationalromantik 2021. Hvorfor har du kaldt den det? Det er fordi på mig, det var en eller anden måde, sådan, nu er jeg vendt tilbage til Danmark, du ved. Sådan, nu gør vi det her shit. Okay. Du ved, nu bliver vi... Nu kører vi det her igennem. Og putter det her navn ind, hvor det har hjemme. Helt deroppe.
Og så lige få lidt sol og farver og lidt dans ind i Danmark igen, ikke? Jo, jo, også det. Det er blevet for meget, vi sidder nede og drikker bajer og sådan, og lad os lige komme ud på dansk. Det router jeg for nærmest, tror jeg, i hver interview, gør jeg ikke det, Sax? At vi skal ud og danse lidt. Jo. Og smile lidt og... Men så hvis du siger alt det der før, hvis du siger, det har været en flugt, eller hvad det nu har været, så det her, det er på en eller anden måde en måde for mig at sige, hey, det er det nationalromantik. Mm. Og du ved, og jeg kan lide Danmark, som det ser ud nu. Mm. Mange af dem, der snakker nationalromantik, det er sådan noget, de kunne lide det dengang, at markerne var grønne, og du ved, jeg kan lide det Danmark, jeg ser nu. Det er, når jeg går rundt i Nordvest, det er Danmark. Det er det, jeg er. Tobias Rahim, nationalromantik 2021. Ja, men du er også Tobias, og du er også Rahim, og det er interessant i dagens Danmark. På en eller anden måde. Også samtidig bare helt fucking normalt, ikke? Ja, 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 det er det, jeg prøver at sige, jo, som vi snakker om tidligere, hvis du overhovedet kommer med, med det her med multikulturelt, at vi bliver bare nødt til at acceptere, at vi er som mennesker, og hver land har forskellige værdier og normer og ting, og man bliver nødt til at... Og vi er blandet, og mange af dem, der føler her, de danskere, de er også blandet med polakker og svensker og det ene og det andet, ikke? Mhm. Men så kaldte jeg den 2021. Okay. Den skulle egentlig bare hedde Nationalromantik 2020. Ja, men 2020 er det dårligste år, der 2020, man, det er tungt år, man. Jeg tænker sådan... 2021. 2021, 100%. Okay, følg mig. Hvad ser du egentlig af din største sejr som musiker? At jeg er aktiv. Ja. At du er her. At jeg er her. At jeg elsker det, jeg laver, at du ved, jeg gør det. Mm. Og også den dag, jeg ikke elsker det, så gør jeg det alligevel. Men jeg elsker det nu. Mm. Jeg elsker det fucking meget nu. Du er også med til at sprede gode vibes. Det er en sjov kombination. Du er med til at sprede så mange gode vibes. Du er så ærlig. Det er vibes, det er sex, det er alt det der. Men så samtidig, så har du bare den der persona, som er bare sådan meget dyb og meget reflekterende og alt det her. Og sådan noget. Men også ind i musikken blandet med positivitet. Så det er en meget, meget spændende kombination. Det er også... Det er jo også derfor, du er her i dag. Det er også det, jeg håber, at seerne derude, eller seerne, meget er vant til at lave på video, men der er jo også lidt video, at lytterne derude tænker sådan lidt, wow, sygt. Det er sindssygt, det synes jeg er fucking sindssygt. Det synes jeg sådan, det er noget... Men heldigvis vil du blive kendt på noget, som er positivt. For nogen. Nej, for de fleste. For de fleste, ja. Men det synes jeg er sindssygt. Men det hører med til det der. Fordi du har ret, 100%. Det handler om at vinde, og du ved, det er også det, jeg gerne vil hen af, jo. Det siger du på dit album, jo. Men jeg har det inde i, jeg har det inde i mig selv, som om jeg føler allerede, jeg er der. Ja. Jeg føler allerede, jeg er der. Jeg føler de der, jeg kan se de typer, der til mine koncerter, jeg føler, jeg kan allerede se dem til deres venner med næste gang. Mm. Men. Jeg kan allerede, du ved, jeg kan se de steder, hvor jeg ved ikke, jeg kan se, når jeg ser spillerlisten, jeg kan allerede se mit navn være ud over det hele. Men bruger man husk? Men det er sindssygt at have det på den måde. Rejsen er lang. 100, men det at have det på den måde. Ja. Det er en velsignelse. Selvfølgelig er det det. Prøv, fordi kan du huske, hvordan jeg sagde, hvordan jeg dræbte Camilo Grande? Du dræbte i hvert fald din første single. Fordi jeg ikke kunne se det længere. Ja. Fordi jeg ikke kunne se det, du ved. Og jeg har også prøvet at være i projekter, hvor det går fucking godt på tallene, men hvor du ikke har det godt. Ja, selvfølgelig. Så du ved, det med at have det fucking godt, og elske det, man laver, du ved, det er fucking sindssygt. Du ved, jeg elsker den her plade, som jeg vil elske et barn. Mm. Agtigt, ikke? Og det er det vigtigste. Men jeg har også formet det her. Jeg har også formet det præcis, som jeg vil have det. Og det er jo ikke nødvendigvis på den måde, som præcis som alle andre vil have. Forstår du mig? Jeg har formet det, ligesom jeg vil have det. Du ved, det er ligesom, når jeg laver mad, der er meget chili, der er meget salt, der er meget lime. Mm. Og der er nogen, der slet ikke kan lide det. Mm. Jeg elsker det. Og det er også sådan, jeg har lavet den her plade, ikke? Mm. Så med det sagt, med masser af chili og lime og salt, som er tre ting, jeg også rigtig godt kan lide. Så fantastisk, kan jeg fortælle jer, at jeg har lyttet til lidt af pladen. Ja. Og pas på med disten, min bror. Den er rigtig god. Den er rigtig god. Hvad er din yndling? Jeg synes, den der borderline var interessant. Mm. Fordi at det er en interessant sygdom. Har du den? Nej. Okay. Men prøv at høre. Alle jer, der har lyttet med. Ja. Tobias Rahim, fans, folk der ikke er fan, folk der ikke ved, folk der ved, folk der lytter til rejsen, det der værd. Det her, det har været en rigtig fed samtale. Det har været en, der har været i øst og vest, og
Jeg har det faktisk rigtig varmt lige nu. Jeg er rigtig svedig. Det er fucking varmt herinde, mand. Og det er fordi, at samtalen har været rigtig varm. Og vi kunne blive ved, føler jeg. Vi kunne blive ved med at lave en podcast, i hvert fald i 10 timer. Og men jeg føler også, at jeg føler, vi har snakket om... Jeg føler ikke, det er sådan, at vi har givet nogen mening sådan for en podcaststruktur, det vi har snakket om. Det behøver det heller ikke, fordi det har givet mening på den måde, det har været en rejse. Ja, og det er også det, som jeg elsker at lave, og folk, der kommer herind og deler deres ting, og vi finder ud af, og det er så sjovt, ikke? Der er mange mennesker, når de kommer herind og har et interview med mig, ikke? Så går de herfra, ikke? Og så har de lært dem selv bedre at kende. Fordi de bliver stillet nogle spørgsmål, som de normalt måske ikke tænker over. Jeg føler, jeg har mistet mig selv lidt. Er det rigtigt? Ja, lad nu være. Du driller det, jeg mener det. Nej. Du driller nu. Det gør jeg. Hvad hedder det? Det har været fucking hyggeligt, Daniel, mand. Ja. Tak for det. 100%. Jeg synes, du får den lige igen. Ja. Jeg synes virkelig, at det er vigtigt at fortælle folk, hvad for nogle type mennesker, der findes i den danske musikbranche. Og jeg skal også give en stor tak til vores redaktør, som var god til, som også var med til at, ligesom, at anbefale at sige, lad os fyre op for det. Ikke? Så, ja, 100. Og hyggeligt, og du ved, det er første gang, vi sidder ned og snakker sådan her rigtigt. Vi har bare været på det der branche-hype. Ja, lige high-five. Både sang, gå op og optræde og sådan noget. Ja, ja. Det er da totalt hurtigt, ikke? Ja. Så det har også været rigtig hyggeligt at snakke med dig. Men ligesom at alle tror, jeg også bare er en sjov ballade fyr og fest og farver og alt muligt, for det er det, jeg kommer fra og mange gange lægger op på sociale medier, så er der også dybere sider. Nå, men det er en del af dig. Selvfølgelig. Den anden er også en del. Det er også en del af rejsen. Det er også og en del af rejsen. Og med det sagt, så skal vi slutte af. Husk at støtte, husk at dele, husk at fyre op, husk at lytte til det nye album fra Tobias Rahim. Det er på. Og lad mig være dum, du ved, der er mange gode linjer, du skal lige skrue op for jeg skal lige ud med ørevoksen, ikke? Og så lige lytte ordentligt til det. Ikke kun vibes, også tekster. Tak for det. Jeg er din vært, Dan Druksitos, og det er det rejsen. Hej, hej. Vi ses.